Halløj, og velkommen til livestream, hvor alle kan joine. Og i dag er der giveaway. Hvor mange der er, hvornår de er, und so weiter. Det må tiden vise. Men indtil videre, så starter vi lige med at høste den her mark her. Og så er vi spændt på at se, hvor mange der kommer ind forbi her og skal kigge med. Og allerede på nuværende tidspunkt, så er der helt vildt mange, der allerede er kommet ind og spille. Og jeg tror faktisk snart, at serveren den er fuld. Men jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, den er fuld endnu. Jeg tror, vi er en 10 stykker, og det er jeg mega, mega glad for. Og der er 18 med inden at kigge. Så det er mega, mega, mega godt. Nå, skal vi ikke starte i chatten? Fordi lige pludselig så kan det være, at den chat der, den springer fuldstændig i luften, fordi at... Vi skal køre noget giveaway på et tidspunkt, og giveawayen, det er simpelthen af den grund, at jeg er nået 500 abonnenter. Og det er sådan set mega fedt at være nået 500 abonnenter. Og nu vender vi lige hernede, og så sætter jeg en fartpilot, og så skal vi lige ind og se, hvem der spiller med. Men jeg vil jo godt give lidt til folket, der har været så venlige og abonnere på min kanal, så jeg har kunnet nå de her fantastiske 500 abonnenter. Og lige her inden vi startede, der rundede jeg faktisk 525 abonnenter. Så det er mega, mega godt. Og vi skal lige synkronisere med en der. Det gjorde vi der. Mikkel, kan du lige holde? Den er lidt stor, den majtærsker. Jeg kan se, at vi har lidt... det kan være, at Mikkel han kan klare det der, det tror jeg. Sådan der. Der er lige lidt med terrænet. Det er ikke altid, det er helt godt på de her maps her. Men det går nogenlunde. 22 fantastiske seere. Og skulle vi lige gå ind og kigge, hvem der er med at spille herinde. Det gør vi lige her. Sådan der. Vi har Mejlby, DK... Peter Christian, Benja Hal, Mikkel Fendt, Elias Danielsen. Og på Vestholdet hos Farmer Oli, der har vi Farmer Oli selvfølgelig, Frederik Solberg, Speedy, FIFA Miguel, Rosu er den sejeste for Mads, Elias og Liam. Det er mega, mega godt. Og hvad jeg lige hurtigt kan regne ud, så er det 13 spillere. Og de er i flertal over hos Farmer Oli, så Tobias Dego, du fyrer den bare af, du må godt lave noget. Herinde hos os, og det er det, der er aftalen, det er, at hvis Far Molis hold, de er lige med, eller flere spillere hos ham, så må Tobias DK lave noget. Og vi skal lige have sat tiden på 5, og vi håber på, at det ikke bliver regnvejr, som det har gjort alle de andre gange. Det skulle ikke undre nogen, at det bliver øsjaskende regnvejr midt i det her game her. Vi er på 25 fantastiske seere, og... jeg har jo en eller anden drøm om i dag, at nu når der er giveaway, det er ikke annonceret ret mange steder, men jeg håber at kunne nå 50 seere i dag. Det vil være så mega fedt. Det er ikke sikkert, det kan lade sig gøre. Vi har haft godt vejr de sidste par dage, og folk de skal udenfor og hygge sig udenfor og alt muligt andet. Så, men indtil videre skal vi så ikke lige byde velkommen til Christoffer Søndergaard Nielsen. Han skriver hej. Peter Christian Jensen, han skriver hej. Lille Lundberg, han skriver Dag Mejlby. Tobias DK, han skriver hej. Lille Lundberg, han skriver lige hej til Tobias DK. Kasper Torben Poulsen, han skriver hej. Mikkel Fendt, han skriver hej. Torben Rasmussen, han skriver hej. Så Jan Hansen, han skriver hej. Alle. Kasper Torben Poulsen, han skriver hej igen. Og Mikkel Fendt, hvordan trækker du den giveaway? Jamen Mikkel Fendt, jeg har sådan en stor sort hat lige herovre ved siden af mig. Og der kommer jeg alle navnene ned i, jeg kan se i chatten. Og så gør jeg sådan en her med den. Og så trækker jeg et navn.
Nej, det gør jeg ikke. Jeg gør ligesom inden vi farer Mole i går. Jeg lagde Nightbotten om det, og det kommer til at ske på et eller andet tidspunkt. Ingen ved, hvad præmien er. Ingen kender størrelsen på præmien. Ingen ved, hvor mange giveaways, der bliver trukket. Så det er mega hemmeligt alt sammen. Og de bliver trukket lige pludselig. Så det gælder i dag, at man er med i chatten. Hele livestreamen. Og er man med hele livestreamen i chatten også, så har man også chancen for at vinde. Så hold på i chatten, folkens. Alle kan vinde. Moderatorer. Alle former for medlemmer. Husk, man kan komme ind og blive kanalmedlem, hvis man har lyst til det. Jeg har lovet at ville dele kanalmedlem ud. Den lille bitte ting, den er fjernet på YouTube igen. Det kan man ikke. Det var derfor, jeg kørte test i går aftes sammen med John John. Fordi vi skulle ind og se ad. Men den er væk. Man kan ikke dele kanalmedlem ud mere. Desværre. Så dem må I tænke jer til, eller også så må I håbe på, at der er nogen, der er så flink og donerer et kanalmedlemskab herinde, eller flere gerne. Og kanalmedlemskaberne, de kommer til i første omgang at give retten til at se den kære driftsleder nede fra Polen en dags tid. Før alle andre. Så det er det der er præmien ved at være kanalmedlem herinde lige pt. Hvis der er stemning for det, så laver jeg noget livestream med kanalmedlemmer, og det bliver kun for PC til den tid. Men jeg ved ikke lige helt, hvad stemningen den er, fordi at nu kan jeg se, der er sådan lidt dalende tilslutning både hos Razeren og hos Roso. Og så længe de har sådan lidt dalende tilgang som kanalmedlemmer, så det er ikke sikkert, at jeg gør så meget i det sådan lige endnu. Men lad os se, når vejret det bliver lidt mere vinteragtigt udenfor, når vi når ind over sommeren. Jeg tror ikke, der plejer ikke at være sådan super meget gang i alt det her farming og livestreams her ind over sommeren. Så lad os se, hvad der sker. Jeg er åben for alle muligheder, og der kommer også livestreams sådan i ny og næ med alle mulige underlige ting og nye ting. Og jeg har været inde og downloadet et par nye spil, og jeg livestreamer fra dem. Det er ikke nogen super fantastiske spil, i hvert fald ikke det, jeg har været inde og teste. Men det er meget sjovt, og jeg tænker, at jeg skal nok få noget sjovt ud af det, sammen med alle de der dejlige seere, der altid plejer at være inde og kigge med. Flemming Nielsen. Jeg skal også god aften til dig, Malby, og Frue, og alle, der spiller med. Og alle i chatten. I aften er jeg her. Det er mega godt, og Mikkel han har stadig ikke lært at køre mig i tærsker. Men det kommer nok en dag. Han kører jo simpelthen ligesom de blinde, de slås, mand. Mikkel han er på webcam igen. Sådan der, Flemming Nielsen. Han har valgt at blive medlem af min kanal her. Og Flemming han er blevet mini 1246-fan. Og han har fået et mega flot 1246 logo. Sådan. Det skal sælges Player 5. Hvad dævlen er nu det for noget, du fabler om, Deko? Jeg tror altså, at Deko han har været og fået noget honningssyp her i eftermiddag. Det lyder sådan. Sådan der, vi kan nok lige snige rundt om hjørnet her. Sådan der, mand. Mega godt. Velkommen til, Flemming, og tusind tak, fordi at du abonnerer på min kanal. Lad os se en gang. Hvornår er vi til? Vi nåede til Elias Elkær. Han skriver god aften, og god aften til Elkær. Ligt, han skriver dags. Elias Danielsen, han skriver hej, Mejlby. Kasper Torben Poulsen, han prøver lige igen at skrive hej. Kasper, det er sidste gang. Det er ikke nødvendigt at skrive det tre gange. En gang er rigeligt. Og gør vist om DK'eren vil sige noget.
Hvad er det, han vil sige? Han har bare hele fjollet i dag. Jeg tror, at det, er, det må være det der honningssyp, han har fået. Jeg ved ikke, hvad det er. Honningssyp? Det er snart. Det ved jeg godt. Det er bare fordi, så kunne Dego selv få lov til at skrive det. Jeg ved ikke, hvad Dego han laver. Han farer rundt herude foran. Hvis han vil sige noget, så må han jo unmute mig. Det tror jeg ikke, han vil. Han har bare hele fjollet i dag. Torben Rasmussen, han skriver tillykke med de 525 abonnenter, og tusind tak for det, Torben. Og den største tak, den skal selvfølgelig lyde til alle dem, der har abonneret på kanalen. Hvad delen gør vi? Vi kører op og ned herover, tror jeg. Så kan det være, at Mikkel Fandt, han kører et eller andet sted hen, så vi skal køre lige oven i hinanden. Og Benja Hall, den super seje farmer, Benja Hall, han er klar med vognen til at læse af her. Og nu går det helt amok i den her med nye kanalmedlemmer. Og flanker! Han har valgt at blive 1246-fan. Det er mega godt. Tusind tak. Flanker / Anker. Velkommen til. Vi ser ad, hvad vi gør ved de her kanalmedlemmer på et tidspunkt, ud over tidlig adgang til driftslederen. Og det kan jeg jo godt love. Det er jo værre med ham, det er DK. Han har jo nogle kanalmedlemmer, hvor han har lovet tidlig adgang til Azure. Men jeg ved ikke, om Azure det er sådan noget en gang om måneden projekt, han har gang i der. Mikkel Fett, han skriver OK, Jan P. God aften, herr Mejlby og alle andre i chatten, og god aften til dig, Jan P. Fru Mejlby, hun skriver god aften til alle. Tobias Dikker, god aften, fru Mejlby. Patan Seidler, han skriver hej og velkommen til, Patan. Det er lang tid siden, jeg har set dig i chatten. Det kan være, du har været inde og lure pas lidt. Mikkel Fett, han skriver lige god aften, fru Mejlby. Fru Mejlby, god aften, DK og Mikkel. Tobias, vi skal være med i chatten, så det er bare om du kan være med, Mejlby. Jeg kan i hvert fald lave helligdag, det skal jeg lige komme i tanke om. Benja, det der, det skal du slet ikke tænke på, jeg har lavet en helligdag der. jeg fik ikke skruet den der så langt ned nu. Vi skal lige have den lidt længere ned her. Vi skal lige have samlet den helligdag der op, det går ikke. Det er penge lige ned i akas. Og jeg håber på, at jeg kan køre lige der og der, sådan der. Selvfølgelig kan jeg være med. Og Kasper, fra Mejlby, kan du anbefale mig retterpedaler til Euro Truck Simulator? Men ved du hvad, Kasper, det kan være det kan være, hvorfor virker den der ikke? Den virkede der i går. Nå, det kan være, den er lidt forsinket. Vi ser lige ad. Det andet, det virker i hvert fald ikke over, det ved jeg. Logitech G et eller andet, halløj, er ganske fint. Og Logitechs Farm Task Sim et eller andet fidus. Det virker også udmærket til Euro Truck. Det er faktisk bare at have et ret og pedaler. Sådan der, mand. Der kom den. Tobias DK, han har simpelthen lige valgt at smide 40 kroner i superchatten, og han skriver, lad os se om det virker. Og det gjorde det. Det var bare lidt senere, end jeg havde regnet med. Mega godt. Tusind tak. Og nu når vi er i gang med donationerne, så lad os lige kigge på mobilers, fordi at den super seje flanker, han har valgt at smide 200 kroner til min nye T-Box. Tusind tak, flanker. Det er mega, mega stort, det der. Så mega fedt. Tusind tak. Og han skrev noget. Han skrev noget. Lad os se. Spændingen stiger. Dum-dum-dum-dum-dum. Han har ikke skrevet noget. Super godt. Tusind tak, Anker. Det er mega stort. Nu skal vi også lige spille noget farm her. Det bliver vi også nødt til. Og vi skal også tilbage i chatten, fordi at jo flere ting, der kommer op i sådan en chat, det er,
så som Superchat og wow, ved du hvad, Benny, jeg kører lige en omgang igen, fordi jeg kan se, at jeg er ved at være fuld, så vi skal lige have dig om på den anden side her. Fordi ellers så ender det galt, det her. Så er der nede og piven ud, og Benny, du fyrer den bare af ind under. Kasper, prøv et eller andet. Logitech er ganske fint. Jeg kører med Fanatec. Det er hjernedyrt, og det tager 1000 år, før det kommer. Så det vælger man selv. Jeg skal ikke sige, at der er noget, der er bedre end noget andet. Michael Bak, god aften alle sammen. Og til fru Mejlby. Peter Christian, han skriver... Hej Flemming. Torben Jensen, god aften i stuen. Skylletid. Torben, det var eddermame rart, du kom i chatten, fordi det var tiltrængt med den der skyller. Skål alle sammen, og velkommen til. Nå. Hvad siger den? 34 seere. 13 likes. Arh, det kan I godt gøre bedre, gutter og gutinder. Lige ind og få stukket nogle likes. 40 kroner i chatten og 2 nye kanalmedlemmer. Det er mega, mega sejt. Nu kan man nemlig se en hel masse mere på det her YouTube Studio, nu når man får kanalmedlemmer. Så det er mega fedt. Nej, det stikker jo fuldstændig af det her. Torben, nej, hvor blev det af? Torben Jensen, Christian Solbro, han skriver... God aften, gammel genbrugsmand. Har du en god aften? Det kan jeg love dig for, jeg har. Og det vælter ind fra højre og venstre, og jeg skal simpelthen love jer for, at det her det stikker fuldstændig af. Nej, det vælter ind. Og hvis lige Peter Christian er blevet medlem af Mejlbys YouTube-kanal, og Michael Bakker, Christoffer Iversen, Nick Gjerstrup og Peter Larsen og alle de her super dejlige kanalmedlemskaber, de er sponsoreret af den sejeste flanker-anker inden fra Discord. Han er også derinde. Hjertelig velkommen til. Og det er mega fedt, at der er noget opbakning om det. Og vi skal lige over i chatten her, inden den løber fra. Patson Seiler, han skriver, yep. Og Flemming, håber I havde en god tur i fredags. Jeg kunne ikke dybe mig. Skulle lige ind og kigge et kort øjeblik. Yep, det så vi, Flemming. Og der blev også skrevet en masse beskeder til dig, men du var stukket af igen. Men det var mega fedt, du lige var inde og kigge og se, at vi opførte os ordentligt. Eller i hvert fald sådan nogenlunde. Jeg tror faktisk, det er en af de gange, hvor vi kørte allermest galt. Det var i fredags. Det stak nemlig hele dagen. Sådan der. Vi kører den her vej også. Sådan der. Og må den ikke den der fra Flemming, den også kommer op, eller er den der lige druknet i mængden her? Martin Jensen, han skriver, hej Mejlby, Christoffer Iversen, hvornår kommer der giveaway? Der var den. Flemming Nielsen, han har doneret 50 kroner til kanalen i Superchatten. Det er mega fedt, og der er 1000 ting, man skal holde øje med nu. Det er helt nyt det hele. Jeg håber, jeg kan følge med. Men lad os se. Det går over indtil videre. Hvornår kommer der giveaway? Det er der ingen, der ved, Iversen. Lige pludselig, når jeg beslutter det. Og så bliver der... Jeg skal faktisk have min blog frem også. Den har jeg ikke fået frem endnu, men det kan jeg klare meget hurtigt. Den er her. Sådan der. Og så skal vi lige have noget at notere med her. Sådan der. Noget til at notere med. Jeg skal lige have det med, nemlig. Nå. Vi skal lige have vendt skuden rundt her. Anker, han skriver, at det var så let. Hvis ikke jeg har læst den, så har vi gjort det nu. Og DK. Nå. Der er stadig lidt tilbage fra den pose, jeg fik fra dig, Majby. Hvad må man skal tage i dag? Ja, det ved jeg ikke, DK. Jeg ved jo ikke, hvad du har spist af den, så... Det er bare at give den gas. 19 super fede likes og 31 fantastiske seere og 7 nye kanalmedlemmer. Og jeg tror faktisk, at jeg er op at runde hele 13-14 kanalmedlemmer. 13 eller 14, jeg er ikke lige, jeg kan ikke lige huske det, for der var lige en i går, der valgte at blive kanalmedlem. Og det var John. Det var mega fedt.
Iversen, tusind tak. Flanker. Og der bliver takket. Peter Christian skriver også tak. DK, fru Mejlby, er du klar med et håndklæde til Mejlby, så han kan tørre sveden af panden? Ah, men vi sveder ikke endnu. Jeg har åbnet trøjen, jeg har været på forkant. Lille Lundberg, du bliver savet over i dag, Mejlby. Jamen, så skal du da se at komme lidt i gang, Lundberg, hvis ikke du falder i søvn allerede. Michael Bak, flanker tak for medlemskab. Mange tak. Lad os få Mejlby op på de 1000 likes inden nytår. Det fortjener han. Skal vi ikke kalde det subs? Jeg tror, det må være subs, han mener. Og det vil være mega fedt, nemlig. Jeg er ret sikker på, at det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Så er der nok nogen, der forbarmer sig og abonnerer til min kanal, Michael. Jeg tænker det. Elgær, han skriver, at jeg har stukket en tommefinger. Det er mega godt. Fru Mejlby, måske jeg skal ud efter mere sodavand.dk, så han ikke mister stemmen undervejs. Mund dog. Indtil videre ser det mega godt ud med 233 seere. Det stiger stille og roligt nu. Vi er lige ved at komme ind over der, hvor folk lige er ved at være færdige med at spise. Det er meget sjovt at se. Der sker altid lige noget der. Den har vi taget, den har vi også taget over fra Moli. Han skriver god aften, og god aften til far Moli over fra det grønne hold, Westhold, som man siger. Og jeg skulle lige kigge på mobilen. Det er fordi, at den super seje Torben Rasmussen, a.k.a. Jyden, han har valgt at smide 12 kroner og 46 øre. Tusind tak, Torben. Det betyder rigtig, rigtig meget, at folk de støtter kanalen, når man lægger og bruger en masse tid på at lave videoer og livestreams med, hvor alle kan join, og man hjælper til her og der og alt muligt. Så det betyder virkelig, virkelig meget for alle, også for mig. Tusind tak, både til Anker og til Torben for donationerne på YouTube-boksen. Eller mobile pay-boksen, eller hvad man kalder den. Den har vi taget. Elias Elgær, han skriver god aften, Oli. Tobias DK. Ja, du må være godt forberedt. Ja, være sådan nogenlunde forberedt. Leif Bjarnersen, god aften i stuen. Husk at drikke noget, Mejlby. Ellers må fru Mejlby komme ind med lidt. Yep, det plejer hun at gøre. Hun er mega god til det. Sådan der, og det går, han skriver, så må vi se, om du skal svede snart. Jeg sidder jo en magikærsker med aircondition. Og Flemming Nielsen, han har valgt at sponsere et kanalmedlemskab til Lille Dovne Lundberg. Velkommen til Lundberg, og tusind tak til Flemming, det er mega stort. Vi kan lige folde piven ind igen. Og Søndergaard Nielsen, han skriver stuen skylletid. Skal vi ikke bare lige sige skylletid? Og skål alle sammen. Solbro, han skriver, er slikskålen kommet? Den er lige her, Solbro. Den bliver ikke taget i brug i dag. Vi må ikke sidde og spise på streamen, når vi streamer farming. Haha! Så har lige øje med far Moli. Han kan finde på at sidde og spise kylling og flyte og alt muligt. Han kan bare proppe hele famøren. Elgær, han skriver skål. Det har vi klaret. Michael Bak, det var godt. Jeg mente subs og gerne mange medlemmer, det håber jeg også på, og jeg håber især på, at de bliver, og jeg håber også, at folk de vil donere nogle medlemskaber i stedet for at benytte superchatten. Men det vælger mig jo selv, det er bare en mulighed, og jeg ved nemlig, at det er jo til fordel både for mig og for andre, når man bruger superchatten. Eller kanalmedlemskaber i stedet for superchatten. Så det er værd at overveje, når man sidder der. Skal jeg give det ene? Skal jeg give det andet? Men det er mega, mega godt. Og 8 nye kanalmedlemmer. Det er mere en fordobling end dem, der var i går. Så det er mega, mega godt.
skal lige til bagland til den chat der. Og fru Mejleby, hun skriver, gider I lige at bemærke, at tørstativet er tomt i dag? Og det ved I godt hvorfor. Det er fordi, at har I været ude og investere sådan et, der kan stå ude i haven. Så hun har fået et nyt tørstativ. Eller vi har fået et nyt tørstativ. Så det er faktisk mega godt, og det står lige herude. Lige derude på den anden side. Og det virker. Det er i hvert fald tørret tøj af indtil nu. Sådan er det her. Mikkel Fendt, han stukker af. Hey, den mark her, den skal have kalk, det ved jeg. Så hvis der er en eller anden, der keder sig, så må de godt køre kalk på den. Elkær, jeg skal lige god aften. Fru Mejlby, Lille Lundberg, han fik et medlemskab af Flemming, det har vi taget. Og Christian Solbro, det er da også rigtigt, fru Mejlby. Og fru Mejlby, Solbro. Og DK, ja det kan jeg godt se, fru Mejlby. Bjarno Thorsen, god aften i skuret Mejlby. Og alle andre, Christoffer Iversen, hvad kan man vinde? Du kan vinde en urtpot med muld i og et håndaftryk af mig. Nej, hvad skal vi starte med? Nu når ikke der bliver nogen kanalmedlemskaber, så tror jeg simpelthen at jeg vælger at lave man enten kan vinde 200 kroner. Eller man kan vinde 25 euro på Steam. Det vælger man selv. Hvis man vil have dem som 200 kroner, så skal man sende en donation på 1 krone til min mobile paybox. Og så får man 201 retur af mig, hvis man er vinder. Hvis ikke man er, så får man den ikke tilbage. Jeg siger det bare. Det er det, man kan vinde. Man må godt lige, hvis man, man skal kunne sende en besked på Discord også til mig, fordi jeg gider ikke, at jeg skal ligge og rode med alt muligt andet, så derfor så er det nemmeste, det er enten 200 kroner på, fra boksen, eller også, så er det de der 25 euro, hvis man er på Discorden, og man har en Steam-konto også. Fordi så får man lige sådan et gavekort derinde af mig i stedet for. Sådan der. Der bliver... nu kan jeg se, tiden den stikker fuldstændig af, men det går så stærkt det her. Jeg har også lovet, at vi spiller 2 timer i dag, hvis folk de har tid og lyst til det, så spiller vi 2 timer. Har de ikke tid og lyst til det, så spiller vi 1,5 time, og så får vi lige taget nogle trækninger der. Sådan der. Monique Benny Hall, han er lige i nærheden. Det er mega godt. Sådan der. Og hvis nu vi gør sådan her, så vil jeg garantere for, at inden for kort tid, så kom der lige en donation på... god med dig, Michael Bak. Den går ikke, den der, du. Du kan ikke sende noget, uden du har vundet. Nå, Michael Bak, han har doneret 1 krone til YouTube-kanalen. Så tusind tak for den. Michael Bak. Det er, man skal altså lige vinde over i chatten først, når jeg trækker en vinder. Man kan ikke bare sende. Det er Michael Bak, han er 100 på, og han har vundet allerede. Nå. Ja. Det er mega godt. Tusind tak for den, Michael. Vi er oppe på 40 seere, og jeg vil sige det sådan, så hvis man skal være med i trækningen, så er det her inden for de næste 5 minutter, det kommer til at ske, så I skal måske lige skrive en lille anekdote i chatten, hvis I vil vinde. Nå, hvor nåede vi til? Jeg er helt væk. Hvad kan man vinde? Det var den, vi nåede til. God aften, Elgær skriver fra Mejlby, Lille Lundberg, tusind tak til Flemming, Flemming Nielsen, god aften, Elias. Flemming Nielsen, velkommen Lille Lundberg, Leif Andersen, Mejlby. Jeg troede, jeg skulle have weekend i går, blev kaldt på arbejde, og i dag har jeg også været på arbejde, men det har også været godt vejr til det. Tobias D.K. fordobling, den bliver stor. Anders Petersen, han skriver hej. Elias Helgær, god aften. Flemming Nielsen, Christian Solbro, har du helt glemt at sige tillykke med de 525 subs. Tusind tak for det, Solbro. D.K. hunden holder også øje, om tøjet er tørt. Det er jo gået. Der er ikke nogen hund.
Fru Mejlby, hun ringer lige til Diggo. Martin Florsak. Ja, han skriver hej. Jeg beklager, hvis ikke det er rigtigt udtalt. Flemming Nielsen, jeg troede, det var i går. Du ville gå live. Ja, men det var det faktisk også planen, men nu har jeg lige sådan ikke fået taget med i overvejelserne, at Farmer Ole, han faktisk skulle live også. Jeg synes, det var lidt synd, at vi gik live begge to i forhold til sådan noget giveaway. Så derfor så valgte jeg at sige, at det bliver i dag. Så derfor. Anders Petersen, han skriver hej. Under igen, hvordan deltager man her Mejlby? Det gør man ved at skrive chatten her inden for de næste 4 minutter, må det være nu. Tina Larsen, god aften til verdens bedste YouTuber og alle andre. Tusind tak, Tina. Michael Bak har sendt den ene krone. Er det ikke godt, Michael? Har desværre ikke tid til 2 timer i dag, Mejlby. Det er helt i orden, Solbro. Du har den tid, du har. Far Moli, kører det godt over hos jer? Ja, det går egentlig meget godt, Far Moli. Bjarne Thorsen, hvor mange trækninger er der? Der er et sted mellem... der er ikke 5. Jo, det kan godt være. Det ved jeg ikke endnu. Vi ser lige, hvordan det går, og hvor mange der er med ind og kigge med. Og lige nu der er vi 42 fantastiske seere, og jeg ved ikke rigtigt, om ham raceren der har man ikke rigtig set noget til. Det kan være, at han lurepasser den slampert. Man kan aldrig vide det. Jeg vil vinde i dag, skriver DK. Du vinder ikke noget som helst. Du piller ud af det der. Du kan slet ikke vinde noget. Du har fået æren af at få lov til at finde opgaver herinde. Michael Bak, vi skal jo have lidt sjov. Ej, skal nok sende igen, når det er. Sådan, mand. Elias Bygbror, han skriver hej. Og Tobias DK, hvordan skulle man vinde? Det gør man ved at skrive i chatten her inden for kort tid. Og Mia C. skriver god aften, Flemming Nielsen. Den var god, Michael. Den var faktisk god. Den var faktisk så god, så jeg stadigvæk smågriner lidt af den. Og Solbro, han skriver hej, Elias Bybro. Jeg er enig med DK. Christian Solbro. Godt tænkt, Michael. Ja, det er eddermame godt tænkt. Det er det altså. Og god humor for øvrigt. Det er godt, der ikke er et gebyr på 8 kroner for at sende 1 krone på MobilePay nu. Elkjær skriver god aften, Mikkel Fendt. Fru Mejlby, tror du vi vinder i dag? DK, nej, vi vinder aldrig noget, fru Mejlby. Jeg taber altid. Ved du hvad, DK, du har fået en halv Rema 1000 pose fyldt med alt muligt godis, så du har vist vundet. Riseren, han skriver dags alle, Mikkel Fendt. Du, DK, det skal du aldrig sige. Og Iversen, han skriver skål. Michael Christensen, han skriver hej, god aften. Og god aften til dig, Michael. Elias Elkjær, han skriver dags ræs. Og Mikkel Fendt, der er raceren. Raceren, skriv i chatten, der er giveaway. Og det har du ret i, Mejlby. Om 4 minutter, det er ved at være om 2 minutter, eller inden for 2 minutter. Og kæmpe skål, håber alle har haft en dejlig dag, skriver Michael. Vi skal ikke tabe raceren, Solbro. Jeg skal lige have piven ud her. Der kommer banjeren lige nøjagtigt, og vi skal lige have stoppet den der, sådan der, og vi skal stoppe den der. Det kan man ikke. Vi gør sådan der. Du skal bare køre ind under piven. Jeg holder måske stille på et tidspunkt. Nu slapper I lige af den chat, det er. Solbro skriver hej, raceren. Det der, du burde simpelthen ikke. Nu slapper I af. Vi gør det sådan her i stedet for. Og hvad nåede vi til? Vi nåede til... for porra, mand, nu stak den af. Det skulle den jo ikke. Og DK, han skriver, vi skal ikke tabe i dag, raceren. Og Solbrøn skriver, hej raceren, flanker, har du haft en god dag, Mejlby? Hvad har så lavet i dag, Mejlby? Hvad skal du så lave i morgen? Og hvad har fru Mejlby så lavet i dag, og hvad skal hun lave i morgen? I dag har vi våde med Junior og Ponyen, og i morgen, der er der rengøring i hytten. Så vil jeg vinde i dag, skriver Mikkel Fendt. Honda, han skriver... Det gør han ikke. Honda, han skriver hej Peter. Og Tina Larsen skriver hej raceren. I dag skriver DK. Ligt, han skriver skål. Og Christian Solbro skriver skål. Nej, jeg taber altid, skriver DK. Honda 1, skål. Ligt. Det er fuldstændig vildt. Jeg kan slet ikke nå at følge med den chat her.
Den er stukket helt af, men jeg sidder og bladrer baglæns, inden jeg aldrig prøvet før. Christoffer Søndergaard, skriver jeg, DK, og tak Flemming Nielsen. Hvad så sker der noget herinde? Det kan jeg med låter for dig at gøre, og det er faktisk lige før jeg snart skal have trøjen af. Ja, ikke. Vi skal jo have det sjovt herinde. Ja, det skal jeg love for, Michael Bak. Jeg håber, I hygger jer. Torben Rasmussen, skal du ud og køre med kran i morgen? Det skal jeg ikke. Live Per, han skriver Mejlby. Du har altså ikke lyst til det der glas endnu. Husk at få drukket noget. Jeg skal ikke drikke nogen væsk, Leif Per, men jeg skal drikke noget væsk. Og du bliver, så du kan snakke i morgen. Det er lige meget med, om jeg kan snakke i morgen. Jeg skal bare være hjemme. Skål. Jeg har haft mega travlt læsk og raceren. Jeps, Michael. Og har der været giveaway? Nej, det har der ikke. Ej, for... Sul, får der mand. Nu tabte jeg den igen. Jeg havde den lige før. Har der været DK? DK, ingenting, raceren. Nej, raceren skriver fra Mejlby, Tobias DK. Nej, det er om 1 minut, raceren. Og Mikkel Fendt, han sidder bare og smågriner, han gør. Sådan det er. Og den super heldige vinder endnu en gang hos mig, det er Torben Rasmussen. Tillykke, Torben. Og du vælger selv, er det Steam, eller er det... på MobilePay. Jeg kan bare lige skrive chatten, jeg finder dig på et eller andet tidspunkt, når jeg når bunden. Jeg når aldrig bunden i den her, den er jo stukket fuldstændig af. Der. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor noget til. Torben Rasmussen, den har jeg taget, den har jeg også taget. Raceren, ja, den har jeg også taget. Jep, Michael, har der været giveaway? Nej, jo, det har der været. Tobias DK, ingenting, raceren. Hej, skriver fra Mejlby til raceren. Tobias DK. Ej, god aften, raceren, skriver Flemming. Mikkel Fendt, og god aften til alle. Hej, raceren. Hej, nej, race. Skriv, raceren. Hvornår kommer det? Hvor mange er der? Nej, ikke endnu, raceren. Hvad kan man vinde herinde? Haha, det går for stærkt til Mejlby. Det går hammer stærkt i dag, det skal jeg ikke så sige. Hvad skal jeg skrive, Tobias DK? Har du det godt, race? Ja, bare skriv lidt, raceren. Skriver Mikkel Fendt. Han skriver, at det ikke raceren. Nej, så må du bare læse op i den. Mia C, hvordan har du det? Jeg har det varmt. Raceren, hvad kan man vinde i dag? Jan P, så er vi klar. Det skal jeg love for, ja. Ligt, han skriver, hej Mikkel. Og Tobias DK, han skriver, Sav Brande. Og Solbrun skriver hej Mikkel, og Elkær han skriver pengeræs. Mikkel Fendt, så sagde vi ham over i chatten. Nej, I ser ham over i chatten, og det har jeg faktisk klaret fuldstændig formidabelt i dag. Kom nu, skriver Iversen. Lille Lundberg, kan du ikke følge med, gamle Mejlbyen? Ikke i dag. Det er altså ikke så godt, når man hopper i chatten, når man ruller baglæns inden, skal jeg det hele så sige. Det er altså noget skidt, det der, når den hopper baglæns. Ja, men jeg kan ikke finde den. Jeg kan simpelthen ikke finde, hvor jeg nåede til. Gå til besked. Bekendelse, gamle. Ja, det skal jeg nok. Og Christoffer Iversen, han skriver noget sludder. Bjarne Thorsen, kan vide, om du når bunden i den chat i aften. Det gør jeg nok på et eller andet tidspunkt, når streamen den lukker. Men simpelthen bliver nødt til at holde stille for en gang. Skal jeg lave lige en Arne? Læs nu her. Hej Mikkel. Flanker, han skriver hej. Mejlby, er du også så langsom på arbejde? Ja, det er, fordi jeg er på timeløn, Solbro. Det var smart, hva'? 43, fantastisk at se jer, og det tror jeg ikke, Bjarno, og hej Flanker, du laver ikke en dyt anden end læse. Hvad med maskinerne, skal de ikke også køre? Jo, det skal de faktisk. Elias han skriver Dag Flanker, og Mikkel skriver hej Flanker, nu får Mejlby sved på panden, skriver Jan Hansen. Dag alle sammen, Torben Rasmussen har vundet, og tillykke til Torben endnu en gang. Er det John John, vi ser? Raceren har, du lukker bare bøtten, mand. Læs nu op i den chat, gamle. Hej, fru Mejlby, skriver Flanker. Hej, Jan. Nej, jeg skal vinde. Mejlby har vist fået lidt meget sol her, hele rød bøtten.
Jeg har faktisk været ude i dag, men det er noget med det lys der igen, som vi snakkede om sidst, fordi der fik jeg også at vide, at jeg var helt rød i bøtten. Så det er jeg også i dag. Haha, han bliver savet så meget over nu. Ja, det gør jeg nemlig. Og det er godt, at jeg ikke skal køre gaffeltruk, fordi så har jeg aldrig fået læst i chatten. Og jeg gør bare, ligesom John han har truet med, det er, at så får han bare sådan en eller anden robot til at læse op fra den. Tobias Dikåren skriver tillykke Torben Rasmussen, Michael Hansen, Mejlby, så kan du se, hvordan raceren har det engang med dem. Det ved jeg udmærket godt, og jeg har dyb respekt for det. Han er faktisk ret god til det der med at følge med i chatten, men han må også bladre lidt baglæns engang imellem, ved jeg. Nej, det går. Jeg vil vinde Bjarne Thorsen. Tobias Dikåren, nej. Jeg tror, det løber løbsk for ham. Jeg løber fuldstændig løbsk. Tillykke Torben, Tobias Dikåren. Jeg tror det, haha, tillykke til Torben, Solbro, tillykke, tillykke, blot der skrevet hernede af, og haha, fru Mejlby, du må hjælpe stakkels Mejlby, tillykke Torben, haha, skriver det ikke over. Nu forsvandt den igen, den der, det er simpelthen der. Jeg tror desværre ikke, det bliver noget farming fra Mejlbys side af, der er mega bagud i chatten, tak for det, Tina. Skal du aldrig læse i chatten? Tak, skriver Torben. Og Michael Hansen, skal du ikke lave noget, Mejlby? Jo, på et tidspunkt skal jeg. Så er Jyden vundet. Tillykke til Jyden. Tillykke Torben. Mejlby, du er bagud i chatten. Hvad med os andre? Vi vil også vinde. Jamen, det kan også godt være, at I får en chance. Fru Mejlby, du skal hjælpe Mejlby med at læse op. Lille Lundberg, kom nu i gang, Mejlby. Du laver jo ikke noget. Kan vi få en ekstra spiller for Mejlby? Mejlby holder stille. Det er godt, at I ikke skal bruge mig tærskeren lige nu. Skal du ikke snart høste noget? Jamen, vi er færdige med at høste. Det er fusk, som altid, DK. Ja, helt vildt. Hans moderator må åbenbart ikke vinde. Jo, det må I godt. Hej flanker, skriver fra Mejlby. For jeg synes ikke, det er særlig godt, du sidder lige over og skriver med i den chat. Det er også, man. Lige så meget med til at jorde alle andre ind, mand. Og så går jeg igen. Det er der ikke noget. Man kan vinde noget igen. Jeg vinder aldrig noget. Og nej, raceren er sulten. Så få noget at spise. Ses raceren. Forældreraceren skal bare lave mad. Ser med. Elias Elgær, hvad skal du have, raceren? Den gamle kan ikke følge med. Så nej, men det går under. Få noget langsomt til at læse de par beskeder, der kommer. Vi kan lige kigge på, hvor mange chatbeskeder der er i morgen. Mia Nielsen skriver, går det stærkt? Det går pænt stærkt. Pus lige de briller, Mejlby, så du kan se, hvad der står i chatten. Og Elkær, det går da ikke så stærkt, Mejlby. Nej, der er langt imellem dine beskeder, Elkær. Det er godt, der ikke er lige så tæt imellem som alle de andres. Skal jeg fra Mejlby hjælpe dig med at læse op i chatten? Det tror jeg faktisk. Og det går en grine og flanker, og du har haft en god dag, fra Mejlby. Det er vist godt, du streamer i 2 timer. Ja, det tror jeg også. Solbro, raceren, lav aftensmad. Stream, haha, ja, det kunne faktisk være meget sjovt. Ved du hvad? Og der var faktisk en, der abonnerede til kanalen der. Ved du hvad? Så gør vi lige sådan en her. Sådan der, og så kom lige en heldig vinder mere på 200 kroner eller 25 kroner på Steam. Og ved du hvad? Det var Tina Larsen. 1000 gange tillykke til Tina Larsen. Sådan der, tager man lige den bagdel på alle andre. Og åbner lige døren, så han kan køle lidt ned. Og godt, jeg er blevet savet så, at jeg ikke er blevet sådan, jeg blev savet sådan rigtig over. Jamen, det kan være, det kommer en dag, det går. Jeg tror, han klarer den. Han ender med at miste stemmen, inden streamen slutter. Nej, det gør jeg ikke. Så er der lige nogle sår. Må vi snart se noget FS? Det kan du tro i morgen. Hvad er gevinsten? Den er at få lov til at vaske op hos herre og fru Mejlby en hel måned, når det er dig, raceren. Sådan det er. Og Diego, han skulle bare skrive videre. Elgær, han er faldet i søvn. Vi skal jo snart høst. Fru Mejlby, vi kan godt høre, du griner lidt. Bare blive ved, fru Mejlby, med at save ham over. Hvem har kørt det skærebordsvogn ind under det her? Det har jeg da ikke set, mand. Sådan det er, den hopper nok op på. Det plejer den at gøre, sådan der. Mega godt. Ind med den der. Og vi skal lige folde piven ind. Skal vi høres videre, eller hvad sker der? Jeg skal lave et eller andet. Jeg bliver nødt til at lave noget farming, så må jeg altså selv læse i chatten, hvis det er. Det er bare sådan, nogle gange, så kommer det lidt tilbage, det der. Elgær, det er godt, fru Mejlby. Og Tina, hun vandt nummer 2.
Og det kan være, jeg skal bruge fru Mejlby til lige at notere hårdt for mig. Elkær, det er godt, fru Mejlby. Så er der gået 15 minutter, og du har kun læst op i chatten. Ja, det er ikke sejt, det er ikke godt. Det skulle du prøve. Du skal lige skrive Torben Rasmussen og Tina Larsen. Sådan her, ud af den her. Så kan det være, at jeg kan finde DK hårdere. Hvad har du at sige til DK? Fru Mejlby griner lidt, DK. Jeg griner meget og højt. Elias Danielsen, skål! Tobias DK, ja, man kan godt høre det lidt. Kan jeg høre det lidt, fru Mejlby? Og Ræseren skriver lige tillykke til Tina Larsen. Hvad siger du, DK? Din flab. Jeg siger, at vi ikke skal sende noget af det raft, vi har høstet. 107.000 liter. Vil du ikke lige køre selv det? Jo. Så kan du lige følge med i chatten også. Nej, det er jeg overhovedet ikke. Det er jo stukket helt af i dag. Hvad skal vi køre i? Hvad skal vi køre? Vi kører en rød her. Sådan der. Egentlig den her med. Afsted med os. Nu skal Benny Hall ikke lige tage min vogn. Fordi så spiller han ikke med herinde mere. Det vil jeg garantere for. Og der er vi ramte den næsten. Sådan der. Nu ramte vi den. Der var nogen, der valgte at smide rapsen af hernede i stedet for at sælge den. Vi må allerede sælge den. Vi skal lige give den lidt gas med det her. Der er altså også noget markværk der skal kalkes. Og hvorfor står den der? Hvem har sat den der? Nu kommer Benja Hall og kører ind i mig også. Så skal jeg tage DK, han skal tage billeder, fordi han skal se, at jeg kører ind i den der røde container. Det var fordi, jeg skulle lige snoge mig rundt om her. DK, det var ikke fordi, at det er ikke fordi, jeg ikke så efter, hvor jeg kørte hen. Kan man ikke? Nej, det kunne man ikke. Nå, så prøver du bare sådan den her. Sådan der. Ved har vi ikke noget af. Bygger vi heller ikke noget af. Raps. Sådan, mand. Det tager vi noget af. Det er da også utroligt, mand. Nå, Lille Lundberg, kom i gang med at lave noget. Det ender med, far og mor vinder, fordi du holder stille hele tiden. Jamen, jeg har jo nogle folk med inde, der laver noget for mig. Jursen, har du haft en ekstra? Om jeg har haft en ekstra? Det ved jeg ikke. Vi er ikke færdige endnu, og der kommer giveaway endnu. Der er en time og 12 minutter tilbage nu, og jeg siger ikke, at det kan være, at der er sådan en anden der. Det er der ingen, der ved. Det er der ingen, der ved, men indtil videre, så skal vi op med dem her. Bjarno fra Mejlby, hjælp dig lige den mand. Helt vildt. Helt i vildredet nu. Ja, og nok lige lidt pres et øjeblik. Når først man skal over og bladre baglæns i chatten, der ved jeg mig aldrig prøve før. Det har kun været, fordi jeg skulle se nogle andre beskeder. Hopper lige ind. Ej, sådan der. Den er bare lang tid om at hoppe ind. Vi skal også ind og agent. Diego, han skriver tillykke til Tina Larsen. Elias Elkær, tillykke Tina. Flemming Nielsen, tillykke til Tina. Ligt, tillykke Tina. Michael Hansen, tillykke Tina. Så giver du en is. Ja, Tina, du bliver nok nødt til lige at give en is til Michael. Jeg har lugtet lunden nu. Tina, hun skriver fedt. Mange tak. Det var så lidt, Tina. Og tusind tak for jeres støtte herinde. Elkær, så nu skriver alt, hvad vi kan. Ja, men det jeg tror simpelthen også, der er nogen, der er ild i fingerspidserne noget. Mikkel Fendt, jeg skal nok vaske op, men hvad får jeg af løn? Ikke nu. Du har fået lov til at slå græs, hvis du er heldig. Ej, det er gas. Det klarer jeg selv. Der er ikke så meget at slå. Leif Per Mejlby, bor der ikke en hele måned, du skulle have vasket op, er snart til dyreskud i Roskilde, ja. Hvem har plantet det der, som man kører ind i det? Elkær, tror det er 0 og niks, Mikkel. Lille Lundberg, ingenting, Mikkel. Bjarne Thorsen, jeg tror, hunden er ude og hente vasktøj. Det er faktisk ikke engang løgn. Ej, den henter ikke noget som helst. Der er det ikke herinde, man sælger. Jeg tror, det er herinde.
det ligner sådan et sted her. Wow, det var speedy. Han har både været ude og inde. Det er mand, mega godt. Penge i at kasse. Fedt, han skriver, øv lille Lundberg. Elkær, Mikkel, du siger bare, at jeg skal have 100 kroner i timen i løn, Majl. Ha, den går ikke. Bjarne Thorsen, godt nok er hunden velopdragen, men hun kan altså ikke... hvor meget fik vi for det der? 73.000, mand. Prøv lige at se det her. Det bliver mega godt, det her. Hvordan går det med far og Ole? Er de bagud? Jeg tror altså, vi skal ud på en lille flyvetur på et tidspunkt, så skal vi også se, hvad de laver over hos far og Ole. Sådan der! Søren Petersen er blevet medlem af min YouTube-kanal, og velkommen til Søren Petersen. Hele 9 nye medlemmer i dag, det er mega fedt. Men hun kan så ikke finde ud af at tømme vaskemaskinen endnu, men fru Majlby, det er din opgave at lære den det. Så god arbejdsløst. Nå, er det også rigtigt. Jeg laver mig fedt. Nej, det får du altså ikke, Mikkel. Det har jeg ikke tid til, det der. Du må vente. Bjarne fra Majlby. Det er ikke den sangens lærer. Jamen, den har ikke nogen tommefinger end hun. Det er derfor, den ikke kan pille tøjet ned. Det plejer vi at sige hjemme. Fra Majlby, har du tjekket filmen, jeg talte om? Det ved jeg ikke, om hun har. Fra Majlby. Åh, ja, Bjarne. Ikke noget problem. Nå, det må vi se. Elkær, hvad kommer der snart nogle kanalmedlemmer for dig? Det gør der ikke, fordi det kan vi ikke mere. Det er pillet væk igen fra YouTube. Fordi vi var faktisk inde og teste det i går aftes, for at skulle se, om vi kunne. Og det kan man ikke, fordi jeg kunne ikke finde det den anden dag, da jeg streamede i test, for der var inde og kigge efter det også. Og så havde jeg lige John i går. Så desværre, det kunne ikke lade sig gøre. Så der bliver lige lavet lidt flere giveaways i stedet for i dag. Majlby, hvis jeg havde vundet, så havde jeg købt ETS 2. Jamen, der er mulighed for det endnu. Flemming Nielsen, det var min plan i dag, men jeg nåede det ikke før chatten gik amok. Ja. Og det skulle fru Majlby jo lige deltage i også. Det er jo sjovt at se sin mand sidde. Hvorfor har de også sat siloen der, så man kører ind i den? Så er der nær. Må ikke vi inde under nu? Nej, det var vi ikke. Der. Overhovedet ikke inde under. Det er næsten ligesom at se driftslederen køre det her. Gør vi bare sådan her i stedet for. Og der nær. Stadigvæk ikke inde under. Hvad sker der? Det er også ved at en hel kilometer fra. Hvad er DK? Hvordan går det egentlig med det der Fanatec-rat? Så er bare griner. Okay, der kommer lige en tommefinger. Hvorfor kan jeg ikke få noget ud af den her? Det er fordi, jeg ikke er inde under overhovedet. Jeg skal lige ud og kigge. Sådan er man. Jeg er bare en hel kilometer fra. Vi vender herude. Det er godt, der kan søde på den mark her. Så forsøger man at køre helt ind under, ikke? Og så... Nej, nej. Nå, fru Majlby, Flemming Nielsen, det var min plan i dag. Og Bjarne Thorsen, er hunden ikke helt vild? Kan den også lægge det sammen? Jeg vil faktisk godt have, at jeg skal prøve at lære den det. Søren Petersen, velkommen til som 1246-fanen. Og Flemming Nielsen, ja, sådan kan det gå. Mikael Hansen, Majlby, skal du køre noget John Deere? Nej, jeg skal ikke køre John Deere. Ikke det. Skal køre noget case. Okay. Sådan der. Og Tina, hun har sendt, du får den bare retur igen. Det bliver lige bagefter, Tina. Og Michael Holst Hansen har så valgt at sende 2 kroner. Det er mega godt. Den går altså ikke. Okay. Ja. Jeg kan ikke lige hjælpe ham der at binde halv ud. Hvad er nu lavet? Jamen, der sker ikke meget. Jeg har sagt, at han skulle køre mark 4, men så kører han bare rundt. Benja Hall, du har lige nøjagtigt 10 sekunder til at komme i gang med at få lavet noget. Og lige nøjagtigt det, som der er blevet bedt om. Må jeg se, hvad han er. For ellers så...
så ses vi ikke mere herinde. Så kom i gang, Benja. Jeg ved, du lytter med. Og ellers så kan man bare lige gå ind i in-game-lyden og bede ham om at komme i sving. Fordi han er nemlig på in-game-lyden. Det plejer han at være. Hvor dævlen nåede vi til i den chat der nu? Og I helt ned under den der? Ja. Jan P., der er lidt travlt i dag, hva'? Det må man sige. Men det giver meget god træning til at køre ITS, det er født. I forhold til at lade være med at køre ind i ting. Så er der en her, der kommer Elias Danielsen. Han er i gang med et eller andet. Søren Petersen, så er jeg blevet medlem, Majby. Mega godt, og tusind gange tak og velkommen til som kanalmedlem. Endelig lykkes det at få sådan nogen også. Det er fedt, mand. Jeg sender dig et billede med en stor is. Det er i orden, Michael. Gør det. Hvis ellers du kan få lukket Tina til at købe en stor is til dig, ellers så vil jeg ikke vide, hvordan du har fået dig en stor is der. Flemming Nielsen, du turer alligevel ikke at bruge mit forslag til superchatten, Majby. Hvad var det, Flemming? Den har jeg nok, den er nok en mise. Thorsen, jeg har 10 tomfinger, kan sagtens lære at pille tøjet af snoren. Jamen det er jo problemet med, at hunden har slet ikke nogen tomfinger, Bjarne, så jeg ved ikke rigtig, hvordan den skal klare det. Nå, jeg får nok en besked om ham Benja der, han har fundet ud af at komme i gang med at lave et eller andet. Majby. Bjarne Thorsen og en griner emojis. Majby, jeg må nok hellere give Michael en is, ellers vil han nok ikke køre mig på sygehuset i morgen. Ah, det tror jeg godt, han vil, Tina, men han vil nok kræve at skal have en belønning for det i form af en stor is, og jeg er ret sikker på, at der er nogle rimelig gode ishus der, hvor I bor. Det er jo sådan jeg ved ikke, om det er et turistmål, men der er i hvert fald mange sejlere i det område, så jeg tænker på, at der er nogle gode ishus der i nærheden af, hvor I bor. Ghost Dragon, han skriver god aften, Majby, og god aften til dig. Flemming Nielsen, håber ikke, det er noget alvorligt, Tina. Det håber jeg heller ikke. Christoffer Iversen, han skal lige have 2 glas vand. Skål til Elkær, Michael Hansen. Kan man være med? Ja, det kan man faktisk godt. Det er bare at join. Modsene, de er lige til at downloade inden for ModHub, så bare hoppe ind og være med. Leif Andersen, Majby, du er der bagud og drik din... Jeg drikker ikke din cola. Leif, jeg drikker bare cola. Flemming Nielsen, det var, så der er penge i A-kass. Yep. Åh, ja, Flemming Nielsen, det ville også bare være sjovt. Sådan her. En time og 1000 minutter, så nåede jeg bunden af chatten. Skål, alle sammen. Ah, Bjarno, det der, det læser jeg altså ikke op. Jeg tror, at fru Majby, hun har fanget den. Men det er ikke nogen hønsehund. Det er en labrador, og den kan ikke engang gø. Den kan kun sige, uff. Så det er sådan lidt fæsent. Det er ikke sådan helt... Benja Hall, nu er det sidste chance, ellers så tak for i dag. Jeg siger det bare. Vi skal lige... Jeg har gang i nogle travlerværk. Det er nu lige ser, hvad der sker. Der skal altså ske et eller andet. Ellers så... jeg har meget lang snor, men lige pludselig... Så har vi altså nået begge ender af den. Så er der en, ja. Jeg tror, han er i gang med et eller andet. Sådan der. Og han har fundet en plov og en stensamler. Det er bare fyret den af, Benja. Det er så sjovt, det her med det farming på multiplayer, at nede på gården, at lyden den forsvinder. Det går. Han skal også gå. Det har vi klaret.
Michael Hansen, ja, vi kan tage til Humlum og få mega god is. Jamen det synes jeg simpelthen, I skal gøre. Tina, hun har lov at betale. Jeg ved så ikke, hvor meget der er tilbage af den der gevinst, når først I har spist is. Bjarne Thorsen, har. Nej, ok, helt i orden. Og Bjarne Thorsen, undskyld mig, Løg. Ej, det er helt i orden. Det er bare ikke det hele, der bliver læst op, så. 37, der kigger med, og 26 likes, og en grusvej lige foran næsen af mig. Hvordan det... Oh, er der da. Hui! Sådan, det er næsten ligesom at køre ITS, det er. Det er mega fedt. Mikkel Fendt, han smider lige et link til Michael Hansen, og der er lige et link til DK's kanal, og så hedder den Elkær. Gifler. Det er Tobias DK. Der er bare mange ord i DK. Sådan der, og der kommer også lige linkene til modsene der. Sådan der, der kommer DK. Haha, kører bare modsat side af vejen. Jeg tror, jeg ved ikke, hvad han laver DK. Han kører bare. Jeg tror, det er godt, vi har spillet sammen et par gange før. Sådan der, 27 likes, 37 seere, det er mega fedt. Sådan der, og vi skal lige ind her og have losset resten af det her super lækker raps af. Og skal vi se ad, om vi kan være heldige at nå 3,2 millioner. Og det går, det kan godt være, at jeg har brugt en del penge undervejs. Ej, vi når ikke 3,2 millioner. Men vi har da formået at få indhentet det forsømte igen. Men så går det nok, man er der, DK. Så bliver der brugt penge. Der. Så er det bare... Bladrer vi af stakken. Så er der nede, om man ikke, vi skal køre ned på den mark. Jeg ved ikke, om Mikkel Fendt han er gået i seng, eller hvad han er. Eller om han er ude og hente mere Prime. Det er ikke til at vide. Der kommer Speedy. Nej, altså på det andet hold. Ham holder vi ikke tilbage for. Sådan der. Ah, DK, han kører også korn fra. Eller vi sætter den her. Det er noget et eller andet kontraktværk, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er vores egen MyTask, vi kører med. Sådan der. DK, han skal lige holde sig. Der var en pose gifler. Hvor kom den fra, DK? Eller jeg tror bare, at vi sætter den lige her. Sådan her. Den kan stå her. Og skal vi ikke lige stoppe den for at spare på dealen? Sådan der, der er DK. DK. Har han fået noget af den her? Nej, det er. Ja, det var fedt tøj, han er på. Prøv lige en gang at se, man. Hvad? Er det Arnes briller, vi leder efter? Bare se, jeg sidder og griner på webcameraen, så bare fjoller rundt. DK, hvad laver vi? Hvad er der herinde? Der er ikke noget i. Det gør ikke noget nu. Jeg sidder bare og spiser gift, og nu er gået. Nå, ja, her sidder jeg og gifler, mand. Jeg sidder bare og fylder i hovedet. Flanker. Hvad giver fru Mejlby? Hvad mener du, flanker? Tina Hansen? Tina Larsen hedder hun. Flemming Nielsen? Jeg skal have undersøgt, hvorfor jeg stadig har meget ondt i mine højre skulder. Det er sådan en. Nå, jamen, så må vi få styr på det. Tak, Mikkel Fendt. Bjarne Thorsen, så er det også nemmere for dig at følge med i chatten. Ja. Jeg siger simpelthen, at jeg glemte noget, det har jeg, ikke? Jeg synes bare, at jeg glemte noget. Hvad siger du, DK? Man må ikke spise mad i munden. Nej, man må ikke spise med mad i munden. Man må ikke snakke med mad i munden, DK. Hvad så? Ja, det er noget på tysk og noget på fransk. Ja. Det er bare nærmest. Nej, det er det ikke. Skal vi bare gå hjem med hjælp, end jeg halver op market med lige at pløje lidt og... Men den skal du ikke pløjes, den der op. Der skal bare kalkes, og så skal du sås. Ja, men... Det er Benjahal gået i gang med. Jeg kan begynde at sove dig i stedet for, det er vigtigt. Mhm. Ej, det kan vi ikke nå at blive færdige med, kan vi? Og vi har en time. Det er da ikke rigtigt. Vi kunne jo sove mark 4 på... Hvad så den på, Mikkel? Hvad nu? Vi så den på en halv time eller sådan noget. Ja, 5,5 time.
Jeg tror godt, men det er der en hjørne og sådan noget, det ved jeg ikke. Lad os lige få en op og hjælpe til dig. Hvor skal du komme op og hjælpe til dig? Ja. Hvor mange de er inde hos far muligt? Jeg skal Benny Hall bare komme i gang. Hvad laver Peter Christian? Nej, de er kun fire, og vi er faktisk seks her, så jeg laver ikke noget. Nej. Jo, du kører fra ved mig. Nej, jeg laver ikke noget. Det gør han faktisk ikke. Han laver ikke noget. Benny Hall, han kan hjælpe dig. Bare der er blevet kalket op. Jeg ved ikke rigtig, hvad de laver. Jeg kører kalket. Peter kører kalk. Så er bare gerne med. Så ikke Peter, når han er færdig, så kan han også komme ud og være med til at sove. Vi tager den her. Sådan der. Peter, ikke for mange helligdage, vel? Bjarne Thorsen, så er det også nemmere at følge med i chatten. Mikkel Fendt, så er det Michael Hansen. Ui, det lyder ikke godt. Tina Larsen. Michael Hansen, jeg har sendt dig et billede. Mejlby med is. Ja, den kigger jeg ikke lige på nu. Det er simpelthen ikke tid til. Jeg er i gang med at spille noget farming her, og så har jeg en hel flok mennesker, der skriver helt vildt i en chat. Så derfor. Så den kigger jeg lige på senere. Jeg skal nok svare. Og det der, det var noget på... Det har vi ikke noget at se på. Det er simpelthen Christina Hansen, der abonnerer på min kanal nu. Den må komme op, og den kommer også op, tror jeg. Jeg fik bare ikke set den. Sådan der. Der er ikke nogen såfrø i. Hvad dævlen skal vi så? Vi skal lige tænke os om, fordi der er 7 episoder tilbage, og vi så... Det kan ikke lade sig gøre, så det vil sige, at vi skal så... hvor mange grostadier er det nu, det har det forskellige? Jeg ved, at Dura har 4 grostadier. Vi skal lige være lidt taktiske her, fordi at han bliver farmolig der, han skal altså ikke lige... Han skal ikke lige komme overhale os indenom til sidst. Den der. Dure. Vi skal ikke så mere raps i hvert fald, fordi den der rapsmark derovre, eller hvad det end er, der er sået derovre. Hvad er der sået derovre? Jo, der er nemlig sået raps. Det er sådan lige på nippet til, at den bliver klar. Jeg tror, vi kører duer for nu af. Fordi det har kun 4 grostadier, og ellers så går det galt, det her projekt. Vinde over far og mulig her. Så er der nære. Og den her, den skal man ramme så sindssygt præcis. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at sætte de siloer af. Jeg skal have de andre siloer næste gang. De er meget hurtigere. Eller hvad man kalder det. Også til at fylde. Sådan der. Så kan vi lige finde noget durer imens. Jeg kan ikke huske søjebønder. Hvor mange grostadier har de? Er nogen, der skriver det til jer? Der er nogen, der ved det. Der. Flemming Nielsen. Nå, okay. Så jeg håber... Ja, det er ikke så godt. Håber, de kan finde ud af... Er det og rigtig god bedring. Det håber jeg også. Det er meget træls at gå og håbe nogle steder på grund af et eller andet... halløj med en skulder. Skal vi ikke... jeg ved ikke rigtig, hvor langt han er nået med det der... pløjeri der. Kan vi ikke gå igennem den port herude? Det kan vi ikke. Vi gør lige sådan den her. På vej igennem. Der er den der, mand. Det er mega godt. Vi får bare fyret den af her. Og når vi ikke så det hele der, så skal vi lige lade være. Ja? Kan jeg ikke bare smide Benny Hall ud, for han løber efter mig hele tiden. Han laver ikke en fløj. Og nu løber han efter dig. Ja, jeg prøver lige en gang og... Det er jo ikke vant til det her. Jeg plejer ikke sådan lige at smide folk ud herindefra. Men det kan godt være, at man lige skal... Vi prøver lige sådan en her, så kan det være, at der er nogen, der vil med ind og spille i stedet for. Så kan det være, at Benny han lige finder ud af, når han bliver ved med at blive hældt ud her. Man skal lave noget, når man er herinde. Og
Nu kan man jo slet ikke spørge, om folk de vil spille med en uden for livestreams og sådan noget. Og så man ikke laver noget, når man er inde og spiller inde på livestream. Så kom lige i sving, Benja, når du er herinde. Ellers så, så bliver jeg desværre nødt til at blokere dig. Så ikke du kan komme ind mere. Flanker kan bare høre, at Mejlby sagde, at du gav noget, fru Mejlby. Det ved jeg ikke, hvad det var, vi snakkede om det. Det er ikke til at vide. Der bliver snakket om så meget forskelligt, og det er ikke til at huske det hele, Flanker. Der må vi lige genopfriske på et tidspunkt hele historien. Så kan det være, at det hjælper. Nu starter jeg lige med at så den mark her. Hernede et eller andet sted, så deler jeg den lige op, fordi så kan vi nemlig så videre, sådan så ikke, at vi har sået på kryds og tværs og alle mulige mærkelige steder her. Så jeg tænker lige, at vi deler den op hernede. det ved jeg ikke lige. Det var ikke den endnu. Det var Elgær. Hvad er det for en smag, det går? Og Elias Niel Mejlby, det hedder ikke Prime, det hedder dårlig saftvand. Det er faktisk fuldstændig ret i. Det har jeg også hørt alle de unge, de siger. Jeg har ikke smagt, da jeg egentlig ikke i sinde at give 25 kroner for sådan en bødt dårlig saftvand. Det er det, kan man købe en hel Ribena på tilbud til. Så det tænker jeg ikke, det er nødvendigt. Og vi skal lige prøve at se, om vi kan lade være med at slænge alt for meget baglæns her. Vi skal lige omkring her, tror jeg. Sådan der. Så sover vi lige det hernede først. Og så ser vi lige, hvor meget tid der er tilbage. Og jeg tænker ikke, jeg skal køre og sove de sidste tre kvarter herinde. Og jeg tænker, at det snart er ved at være tid til, at vi skal se, om ikke vi kan finde en heldig vinder mere herinde. Og lad nu være med at spam chatten. Det var lige ved at komme forkert ud, det der. Skriv bare én besked, og den skal nok blive trukket inden for de næste 5 minutter, hvis ikke I vælter chatten fuldstændig. Fordi hvis I gør det, så bliver jeg nødt til at trække den. Og Lille Lundberg, han er også gifler, og Elgær, han skriver midt af vanilje. Iversen skriver skål, Leif Fjerre Mejlby, tror du ikke, at du skal køre møg, fordi du kan komme til at lukke lidt? Det ved jeg ikke rigtig, Leif. Jeg synes ikke rigtig, at jeg skal lukke, fordi så bliver der altså en pænt kedelig stream, hvis jeg ikke siger noget. Jeg kan selvfølgelig bare sætte musik på, så lad chatten køre for sig selv, så kan I selv sidde og læse i den. Men det tror jeg ikke, det er så underholdende at se på. Tina Larsen, jeg er faldt på min højre side sidste år, da det var meget glat udenfor. Jeg har været mange undersøgelser, og så nu skal jeg til en læge, der har forstand på skulder. Det lyder som en rigtig god idé. For mig vil det er længe at gå og have ondt, Tina. Jeg håber, at du finder en årsag. God aften med jer. Jeg er lige kommet hjem fra konfirmationen. Skriver Sonny og Michael Hansen. Hvad hedder navnet i spil? Det hedder Mejlby 1246. Bjarne Thorsen. God aften, Sonny. Tina Larsen. Det håber jeg godt nok også, for jeg sover næsten ikke på grund af smerter på Mejlby. På Mejlby, det er noget møg. Mangel på søvn er roden til alt ondt. Flanker, is, Mejlby. Is på. Chatten er faldet i søvn. Ja, det er det desværre. Fru Mejlby skriver Tina. Og Jan P. Man skal bare holde afstand til Mikkel. Det er faktisk ikke engang løgn. Mikkel her kører ligesom de blinde, de slås. Det er Jan. Det er ikke okay. Det er faktisk helt okay, fordi jeg ved nemlig, at Mikkel han kører ligesom de blinde, de slås, når vi kører ETS. Og selvfølgelig, han skal læse i en chat, har jeg fundet ud af. For mig, Tine Larsen, jeg krydser fingre for, at lægen har en løsning, som er hurtig og effektiv. Så skriv bare til alle sammen. Det plejer da også at... Det plejer da at virke. Sådan der. Mikkel Hansen. Mikkel Fand. Hvad hedder navnet på banen?
Den har ikke noget navn, det er bare serveren. Den hedder i Mindby 1246, den burde være til at finde. Der er i hvert fald en hel del, der har fundet den allerede. Sådan der. Og jeg ved ikke rigtig om far Moli, han har for hård en arbejdsgiver over siden, at de smutter over fra ham. Mikkel Fand, du er en slampert. Det er han nemlig. En lille slampert er han. Peter Christian, ej 1246. Elkær, nå, jeg kan godt være en heldig vinder. Ja, det er jeg faktisk ret sikker på. Der er flere endnu. Flanker, ja Mikkel. Tina Larsen, mange tak fra Mejlby og et hjerte, som tak for tanken om, eller hvad man kalder det, må vel næsten være tanken om, at eller hvad man kalder det, i form af, at man ønsker god bedring, og man får fundet en løsning på det. Omtanke til andre. Tak fra Mejlby. Der kom lige et stikord bagfra. Michael Bach, Prime smager ikke så godt. Så bedre med saft. Åh, sindssygt en heldig dag, mand. Så bedre med saftvand og en kold Pepsi Max Ghost Dragon. Good luck alle sammen. Og i lige måde, fru Mejlby. Aha. Mikkel Fendt. Og der er, og Iversen, han skal skåle til sidst. Altså, jeg vil sige, det er ved at være nu, hvis man skal have chancen for at vinde. Jeg kan se, at listen er lang, heldigvis. Og der er en på den liste, der ikke kan vinde. Hun sidder lige derovre. Jeg skal lige pege rigtigt, fordi det er noget spejlvendt, når man ser det på de der webcam. Så der nede, det er Elias Daniels, han er mega effektiv. Og Mikkel Fand, han skriver, jeg håber, jeg vinder. Og DK, jeg vil vinde. Lasse ham selv, han skriver dag. Og nu kommer Lasse garanteret ind og vinder, og hvis Lasse han vinder, så får han ikke noget. Lasse, han skal simpelthen ikke have lov til at være så heldig. Ej, det er i orden. Lasse skal også lov til at vinde. Elias Danielsen, han skriver skål, lad os ham selv, jeg vinder, Flanker skriver skål, mange tak Flemming og Sonny, så jeg når nok ikke at spille med mig, det er helt i orden, Sonny. DK, hvis Lasse her vinder, skal jeg have den. Haha, min fan, så bøjer vi armen, det gør vi nemlig. Skål. Michael tilsluttede sig serveren. Velkommen til, Michael. Jeg tror, det er Michael Hansen. Det er god. Så skal du være heldig. Skriver Bjarno Thorsen. Ej, jeg kan lave heldigdag igen, mand. Det er ikke en heldigdag, det hele. Der må være nogle heldigdage under opsejling. Et eller andet må der i hvert fald være. Og vi kan lige få taget den næste gang, tror jeg. Sådan lidt. Lasse ham selv, nej, DK og Flanker, det er da ikke sjovt, hvis fru Mejlby vinder, kan vinde. Jamen det kan hun, men hun vinder ikke. Jeg tror, det er fusk med det giveaway. Nej, det er der ej, Bjarne. Fru Mejlby, Flanker, jeg kan ikke vinde. Bjarne Thorsen, han griner, og Mikkel Vand, han skriver lige hej til Lasse. Sådan der, og så gør vi lige sådan her, og så gør vi lige sådan her, og Flemming Nielsen er den heldige vinder denne gang. Og jeg vil så sige, at det kan næsten ikke være mere velfortjent. Og Michael Anden skriver, hej, hvad skal jeg lave? Michael, vi skal have, det ved jeg ikke, DK, han skriver lige en besked. Derinde, hvad vi mangler hjælp til at få lavet. Yep, det er måske en meget god idé, Michael, hvis du lige bytter går og kommer over til far Moli, fordi de er lidt presset derovre, de er ikke så mange derovre. Så det vil være mega god stil, hvis du lige hopper over til far Moli og hjælp ham lidt derovre. Det er faktisk det samme, vi laver. Det er bare på to forskellige gårde. Tillykke til Flemming, og det finder vi også lige ud af, Flemming. Jeg ved, du er på Discorden også en gang imellem. Hvorfor ikke fru Mejlby? Det er fordi, at hun er i samme husstand som mig, og hun har ikke nogen interesse i at vinde her, så det gør hun ikke.
Kontrakten på mark 11 er afsluttet. Sådan, mand. Mega godt. Så fik vi lige lidt penge i akas der, og der er så også blevet brugt nu. Michael tager mig til Askeren ved shoppen og høst mark 50. Det er ordentligt, Michael. Det er mega godt. Men nu stikker det der igen, mand. Jeg tror, er den så meget bagud i tjernen op? Ej, den er der ej. Eller... Jeg siger, hvor jeg er nødt til, det er... Peter Christian, han skriver, hej Lasse, Elias Elkær, ej, det er ikke okay, at Mejlby har sagt det. Det må du godt, fru Mejlby. Jamen, det må hun ikke. Hun har selv sagt nej. Der er ikke rigtig nogen idé i, at fru Mejlby, hun vinder. Når det er til alle de her dejlige abonnenter, fru Mejlby, hun er bare så flink at være med til at kigge lidt med her. Sonny, han skriver, men jeg kan se med, kan du tro, Mejlby, og Chicago Boy, han skriver, god aften til alle, Mikkel Fendt, du er bagud i chatten, Mejlby, Mikkel Fendt, en eller anden dag, hvor der er tid til det, at du livestreamer, så får jeg alle, jeg kender, til at komme ind og abonnere på din kanal, og saver dig fuldstændig over i chatten, fordi nu skulle du livestreame fredags, og der skulle du prøve at læse i chatten, og der gik lige nøjagtigt 2 sekunder, så var du kørt ind i autoværnet, så Mikkel, med det der med at være bagud i chatten. Fru Mejlby, jeg vil kun vinde et kanalmedlemskab, og dem kan han ikke uddele i dag. Nej, jeg ved heller ikke, om vi kommer til det mere. Hva? Nå, i giveaway, ja. Jeg ved heller ikke, om vi nogensinde kommer til det igen. Men YouTube har i hvert fald fjernet det. Det er i hvert fald ikke tilgængeligt for mig, og det var heller ikke tilgængeligt for John i går. Fordi vi var inde og kigge, nemlig. Så desværre. Bjarne Thorsen, tillykke til Flemming, Elias Elkær, god aften Chicago Boy, er glasset tom, fru Mejlby, bare for lige at få hende op af stolen. Ja, det er god med dig, Leif. Ikke bare jeg og fru Mejlby op af stolen for ingenting. Nå, hvad gør vi så her? Hvor langt skal vi... Skal vi bare holde på med at så herned af? Når jeg kan se, Elias, han har nok været hele vejen rundt. Sådan der, vi skal lige have det der med. Han laver det mange el i dag, ham Elias, det jeg ved ikke rigtigt, om hans såmaskine, den er smallere end min, den er. Sådan der, jeg kører den her vej ned. Jeg kan se, der er nogen, der har kørt os længere her i hvert fald. Fru Mejlby, tillykke til Flemming. Elkær, tillykke Flemming. Nej, har der nu været en vinder igen? Jeg sidder jo og spiser. Jamen, så må du lade være med at sidde og spise, Ræs, når der er giveaway. Det duer jo simpelthen ikke, det der. Og så griner han, og tillykke til Flemming. Tillykke Flemming, skriver Mikkel og Chicago. Han skriver, de har løjet sig til Elke og Flemming Nielsen. Jeg har sendt en krone. Yep, jeg har faktisk ikke set det. Jeg så godt, den lyste op her. Og det var nemlig lige nøjagtigt for dig. Så den klarer vi lige senere. Jeg får lige flyttet noget til dem, der har sendt. Torben Rasmussen, ham har jeg på også. Det er mega godt. Jeg har styr på det indtil videre. Det går. Vi vinder aldrig herinde, racer. Nej, heller ikke herinde. Heller ikke herinde. Kan vidste, om I to I nogensinde vinder noget i en giveaway? Jeg ved ikke rigtigt, om det der Nightbot, det har et eller andet imod jer to. Jeg vinder for øvrigt heller ikke nu, så det skal ikke være ked af. Lige nu har jeg vundet retten til at komme af med nogle penge til folk. Det går, han skriver lige tillykke til Flemming, det gør Sonny også. Elkær, der har været 3 vindere. Og heller ikke mig, DK. Aldrig DK. Han har gjort, så vi simpelthen ikke kan vinde inde hos ham. Svindel og fusk er det. Jamen, det er lige så meget svindel og fusk, som ligesom man ikke kan vinde inde hos dig, Ræs. Har mig og DK nogensinde vundet inde hos dig? Jeg spørger bare.
Nej, det har vi ikke. Vi har forsøgt hver gang. Men nu er der jo nået 2200 subs, så jeg tænker, at der bliver en giveaway ind hos dig igen, Ræs. jeg skal nok passe på. Det var ikke derfor, jeg kørte galt. Det var noget andet. Ja, jeg er god med dig, Mikkel. Jeg har hørt, det var fordi, du skulle læse i chatten. Det sagde de nemlig, at Mikkel skulle lige læse i chatten, så kørte han galt. Det der, det er Peter Christian, har kommet ud og så. Det er mega godt. Og så kører jeg lige den her vej. Så kører vi ikke lige oven i hinanden, Peter. Det går. Næh, ingenting, raceren. Bjarne Thors, raceren, han sidder der ikke. Er noget fusk i det, men jeg ved ikke helt. Man kan aldrig vide, Bjarno. Og Robert Veje. ETS-kongen over dem alle. Han skal gå aften til 12.46. Og Mikkel skal gå aften, Robert. Har de nu ombestemt sig YT? Yep, det har de. Og det er sådan set lidt træls, skal jeg hilse at sige. At de har det, fordi at nu havde jeg lige regnet med, at man kunne komme ind og lige fyre 5 kanalmedlemskaber af, men sådan skulle det ikke være hos YT lige for tiden. Flemming, han skriver tusind tak alle sammen, og det er mig, der takker så meget, Flemming. Han siger så meget, Bjarne, jeg er godt med dig, du. Kig på min webcam. Det kan jeg ikke, Mikkel. Du er væk. Bjarno, raceren. Ja, han snakker godt nok meget. Ham Mejlby, hva'? Yep. Men helst, jeg snakker ikke lige så meget som raceren. Det er faktisk kun sådan cirka halvdelen af, hvad raceren han snakker. Så jeg tænker ikke, det er så vildt. Der bliver lige lidt heldig dag, så ja, der må vi lige få rettet op på et tidspunkt. Der kom lige en såmaskine mere. Så kan vi sagtens nå det her. Det bliver mega fedt. 3 såmaskiner. Sådan. Raceren, ja, hans... Tobias D.G. Raceren, jeg tror, at Nightbotten synes, vi er så flotte, så vi ikke... må vinde noget som helst. Og Mads, han spørger lige ad, hvornår vi stopper. Det gør vi kl. 21 i dagens anledning. Og vinder du ikke noget, Majlby? Synes da du har vundet medlemskab inde hos mig mange gange? Nå, ja, men det er jo ikke Nightbotten, der trækker det. Eller er det? Det ved jeg faktisk ikke, hvem det er, hvordan det fungerer. Men umiddelbart, så mener jeg da ikke, det er Nightbotten, der trækker dem. Det er da YouTube selv, der trækker dem. Og så er det jo så Streamlabs, der kan lægge det op med billedet på streamen, har jeg jo så fundet ud af efterfølgende. Og tusind tak for hjælpen til det, Tobias DK og Razeren. Ja, og DK her sidder bare med armen over hovedet. Fru Mejlby, jeg tror, du har ret. Det går Bjarno utrolig så meget, han snakker. Men heldigvis ikke lige så meget som raceren. Leif her, Mejlby, hvorfor er der så mange helligdage på dit stykke? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Peter Christian, der laver alle de helligdage der. Det kan ikke være mig i hvert fald, fordi jeg skynder mig at slette dem igen. Det kan du se. Sådan her. Sådan der. Sådan væk. Jeg laver ikke nogen helligdage. Sådan der. Det går fra Mejlby. Ja, det kan kun være derfor. Bjarno, raceren, det er lige før, han overgår dig. Ja, det er også kun lige før. Ej, hvad er det for nogle pletter, der er på den mark? Ja, det ser mærkeligt ud. Raceren, jeg sidder kun og venter på at vinde et kanalmedlemskab. Jamen, det kræver ligesom, at YouTube de havde tilladt, at man kunne lægge dem op. For det kan man ikke mere, race. Det er slut. Jeg ved ikke, hvorfor det er pillet væk. Men væk, det er det. Og det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er ikke noget at gøre noget ved. Jeg var inde og teste med John John i går. Det ved jeg ikke, om du har hørt. Så der er en der, Peter. Du holder lige igen.
Sådan der, mand. Mega godt. Der er nogen, der kører ret op på alle mine helligdage her, i hvert fald, og mine skævheder. Racer? Nej, nej, Bjarno. Det gør han ikke. Haha. Fru Mejlby, helt sikkert DK. Raceren, jeg vil godt give dig et medlemskab. Bjarno, raceren. Haha, ja, du har jo nok alligevel lidt ret. Sådan der. Og Tobias DK. Han fyrer den af med kanalmedlemskaber. Og jeg kan ikke høre nogen. Der var den. Sådan der. Tobias DK. Han smider 20 kanalmedlemskaber. Det er mega, mega fedt. Og Bjarno Racerne har altid ret. Det kan du lige så godt lære fra starten af. Og Racerne, han skriver øv, og jeg kører ved siden af. Bjarno, ja, okay, jeg bøjer mig i støvet. Og Racerne fik et medlemskab af Tobias DK. Robert Veje fik et medlemskab. Elias Elkær fik et medlemskab. Bjarno Thorsen fik et medlemskab. Romkuglen fik et. Lasse Voldstrup. Lars Jensen, Jessen hedder han, Christoffer Søndergaard, Jan P. Hvor langt er vi lige nået over på den derovre? Det var Bjarno Thorsen, vi nåede til, så kan vi godt lige holde lidt inde. Bare fordi ellers løber det fra en, det der, jeg ved det. Jeg har set det inde ved raceren. Lasse Voldstrup, tror jeg vi har læst op. Og det har vi også, og Lars Jessen, og så mangler vi lige DR, og DR, det kommer lige om et øjeblik. Det er mega fedt, det der, det kører bare, man. Der er bare melodi til alle sammen. 44, der kigger med, 30 likes, 29 nye kanalmedlemmer. Puh, der blev meget læst op til sidst i dag, har jeg fundet ud af. Christoffer Søndergaard Nielsen nåede vi til, og jeg har lavet 10 millioner helligdage. Jan P. er blevet medlem. Hvem er den næste? Nikolaj Hansen er blevet medlem. Man kan godt bruge OBS'en, den var en anelse større, når man skal sidde og se, hvem det er derovre. Og Elias Danielsen er blevet medlem. Det ender med at blive nødt til at læse den bliver op bagefter, fordi nu gik det da helt fuldstændig, mand. Ja, tusind tak, DK. Du er en skat. Love you, Robert Veje. Wee! Tak til Tobias DK. Flemming Nielsen, har YouTube ikke skrevet noget om, hvorfor de har fjernet det? Nej, det har de ikke. Lasse ham selv, tak DK, Bjarno Thorsen, tusind tak Tobias DK, og Tobias DK, velbekomme raceren, haha, Elias, han skriver tak DK, Tobias DK, tillykke til alle jer heldige vinder. Fru Mejlby, åh, hvor er du vildt, Tobias DK, det synes jeg faktisk også, han er, og det er raceren også. Elias Helgaard, tak og til DK. Tobias, det går. Nå, så vandt fru Mejlby, ikke? Nej, det gjorde hun faktisk ikke. Det var faktisk ikke så godt. Vi skal lige overtage den heldige dag herovre. Og ligt er, jeg ved ikke, hvor langt vi er nået derovre, Joachim Bæk. Hvor langt er vi nede der? Det er jo helt vildt, det her, mand. Det bliver bare ved. Det vil ingen ende tage det her. Det er mega godt, det der. Mejlby? Ja. Har du slået til, så fru Mejlby kan vinde? Det skal hun selv gøre. Ja, det kan jeg spørge hende ad, om hun har gjort det. Det skal man selv gøre ind i chatten. Ja, det kan vi få gjort, så vi kan få hende op. Ellers bliver det lidt svært at vinde. Jamen, man skal selv gå ind og tillade at modtage gaver, og det kan være. Jamen, læg dem der. Nej, det kan du ikke. Du skal ind på det inde på nettet, du skal gøre det, når man er inde, så du skal ind på... Du skal tage tablet. Ja, det lader jeg gøre.
Ja. Nå, så har du været, så har du været en af de uheldige i rækken. Det er fordi, jeg har skrevet derinde, at hun ikke kan vinde noget. Nå, hvor langt nåede vi i det her? Det blev jeg ved med, og jeg kan ikke se, hvad der står. Det er simpelthen at få lille OBS'en i dag. Det er fordi, jeg har fire billeder åben. I et. Vi kan lige tage raceren. Han har været så storsindet og dele 10 kanalmedlemskaber ud. Og de 10 heldige, de er Lille Ligt, Elias Bygbro, Johannes Just, Rasmus Bejskær, Bertil Erqvist, Kim 489, Farm Oli. Er der flere giver? Ja, vi skal lige være færdige med at læse alt det her til hjerten. Thomas Hansen, Modeo, Maria Kaiser, Mia C, Christoffer Søn, Bjarne Thor... Ej, nu løb den fra mig igen. Det er fordi DK han lige har smidt 20 til. Det er jo fuldstændig vildt, altså. Har fru Mejlby ikke vundet endnu? Nej. Hun har stadig ikke vundet. Der er et eller andet, der gør. Det må vi lige få kigget på et eller andet tidspunkt. Jeg er blevet delt 30 ud. Jeg er fuldstændig opgivet at læse dem. Jeg har blevet delt 69 kanalmedlemskaber ud. Det er helt sindssygt. Læs lige selv i chatten, hvis I vil, så sår jeg lige her, mens jeg melder mod af det her. Jeg sætter noget musik på. Vi snakkes ved om mus tid. Vi ses på fredag. Nej. Skål alle sammen. Jeg har meldt mod. Jeg kan ikke mere. Jeg giver op. Hold nu fast, mand. Nå, raceren har nu. Kan jeg ikke følge med igen? Nej, det kan jeg ikke. Og jeg har meldt pas på den. Ja, der er nogen, der har mistet deres besked. Det kan være, vi går tilbage og ser det. Tobias Degaard har brugt hele sin lærlingeløn lige om lidt. Han kan ikke få for mig, Elby, mand. Jeg må købe et til en. Degaard, hvorfor vinder hun ikke? Hvor er I vilde? Og Bjarne Thorsen, nu bliver du forvist til skuret. Er så skidt pyt der. Hey, man stopper ikke med at læse med sine nye kriminalmedlemmer. Kom i gang nu, ved du hvad, vi tager dem. Ej, styrer mand, det er jo simpelthen ikke til det her. For mig bliver jeg stadig ikke vundet. Nej, jeg har ikke lavet noget. Ej, helt ærligt. Og på 91 nye kanalmedlemmer, det fuldstændig vanvittigt, det her. Jeg ved ikke, om der er nogen, der skriver noget i chatten, men jeg kan ikke se det. Jo, Mikkel Fendt, så bruger DK alle sine lommepenge. Det er faktisk ikke engang løgn i. Flemming Nielsen, han har også lige smidt en enkelt en her. Hvorfor vinder fru Mejlby ikke? Jeg ved det ikke, DK. Hun har lige været over med sin telefon, og vi har lige trykket på den der. Og jeg ved ikke, ellers må hun prøve, og jeg ved ikke, hvad det er, der går galt. Jeg aner det ikke. Det er helt håbløst. Det går, han bliver ved. Hvorfor vinder fru Mejlby ikke? Jeg ved det ikke. Der må snart ikke være flere at tage af. Ej, det er jo fuldstændig vildt, det der, det ikke kan lade sig gøre. Hvad trykker du på for, fru Mejlby? Ja, du trykker på tilladet gave. Ja, okay, vi er oppe på 96 nye kanalmedlemmer. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det stikker helt af herinde. Okay.
Mejlby, du stopper ikke klokken 21. Nej, det tror jeg da heller ikke, jeg når. Det er da godt, Mejlby. Og... det fortsætter. Sonny, han skriver, det er da godt, Mejlby. Og så er der lige nogen, dem vi har blødt til at læse alle de der kanalmedlemskaber op bagefter. Ræs har brugt alle sine lommepenge. Fred Damkær, god aften alle sammen. Mia C, 2 uger senere. Ja, du kan faktisk godt have ret i, det er noget med 2 uger senere. Det er, jeg gør lige sådan her, så jeg tager lige de hele dage over, Peter. Der må vi lige have med. Det ser ikke godt ud, alt det her. Jamen, det er jo ikke til at få et ord indført her, mand. Ræseren, vi bliver ved og ved med at give hjælp dog så din kone. Jamen det kan jeg ikke, Ræse. Jeg har lige været inde og trykke, at den står til tillade gaver. Jeg forstår ikke, hvorfor ikke det. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Elias Elkjær, hvad har hun ikke vundet endnu? Hun har ikke vundet kanalmedlemskab, og jeg tror heller ikke, det lykkes i dag. Det er jo fuldstændig vanvittigt, mand. Hvorfor virker det ikke? Jeg forstår det ikke. Jeg fatter ingenting af det der. Jeg er lige stået i safebogen og trykket til at tillade gaver. Nå, fru Mejlby, hun må få et af sin mand på et tidspunkt. Jeg skal lige ind og finde de der står ind imellem. Fru Mejlby, det er synd for dig, at du ikke bliver medlem. Ja, det synes jeg faktisk også. Vi må se ad, om ikke det lykkes på et tidspunkt. Må lige ind og åbne den der YouTube-konto inde på... en PC og se hvad der står om det derinde. Martin Florsak, han skriver hej igen. Og fru Mejlby, den har vi læst. Det er jo helt vildt, altså. Vi er helt oppe på 122 nye kanalmedlemskaber. Og fru Mejlby, hun skriver, det er også underligt, Mikkel. Ja, så er det slut. Haha, hvorfor vinder hun ikke? Ja. Og Peter Christian, han spurgte, fru Mejlby, hvornår er der giveaway igen? Jamen, det kan vi da godt sige, at jeg ved faktisk ikke, hvem der har chancen for hende. Der, der står i hvert fald mange på listen, så... for min skyld, så kan vi da godt bare lige gøre sådan den her, og så kan vi lige gøre sådan den der. Og Mikkel Flint, han har vundet giveaway. Sådan Mikkel, 25 euro på Steam eller 200 kroner på MobilePay. Du bestemmer selv, vi tager den bare inde på Discorden. Jeg skal altså lige have skrevet herovre på den liste her. Så er der mere, og vi skriver lige Flemming, og vi skriver Hagesmæk. Så ved alle, hvad det er. Så er der mere. Klar med det. 44 seere, og 47, 46, 47, 48, nogen højere. Ej, spøj til side. Og 31 likes. Husk lige nu, når der er så mange ind at kigge med, husk lige at smid et like. Inden I stikker af for i dag. Og vi spiller lige en kvarter 20 minutter endnu. Fordi at vi skal lige være færdige med at så den mark her. Og så tror jeg faktisk for en gang skyld, vi skal over og kigge lidt, hvordan det ser ud over ved Farm og Rolig. Fordi det har vi faktisk ikke været. Og jeg vil nok erkende, at jeg har ikke... det er nok ikke en af de gange, hvor jeg har fået lavet allermest herinde. Og det er nok også en af de gange, jeg har været allermest bagud i... chatten, og ikke mindst på grund af alle de der fantastiske kanalmedlemskaber, der er blevet smidt. Jeg kan lige fortælle jer, der er smidt 122 kanalmedlemskaber
Jeg ved ikke, om vores allesammens kære raceren, han nogensinde har prøvet at få 122. Det tror jeg faktisk, han har. Der er noget, man har prøvet at få i omegnen af. Der er også noget, man har fået 111. Var det ikke der, han var i, vi lavede et eller andet dansk konkurrence med ham? Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er ved at være lang tid siden. Hvornår er det Georg igen? Mejlby kan ikke lide hans kone. Det gælder med, om lov, derfor jeg godt kan. Hun er en fantastisk kone. Og du er aldrig blevet savet så meget over som i dag. Nej, det er jeg ikke. Og det skyldes helt sikkert alle de der super dejlige kanalmedlemskaber, der er smidt. Fordi at, så stikker det helt af. Peter Christian Jensen skriver på Mejlby lige hej til. Og Mia C. Og det bliver bare ved. Ja, det vil ingen ende tage. Det kunne være, at jeg skulle gå ind og få fundet en eller anden kortere melodi til den der. Og jeg skal ind og skrive om i de tekster der på et tidspunkt. Raceren, ja, kom Giveaway, haha, jeg er lidt træt af den lyd nu, det kan jeg ikke opstå, så er min lomme og pump og opsparingskonto helt tom, ja, det tør nok siges. Mikkel, han har vundet, Jan Hansen, der er fart på i dag, Mejlby. Raceren, ja, jeg skal leve af vandgrød næste uge, så hvis det ikke går. Det bliver bare ved og ved og ved og ved. Lars, det er noget med Lassen til efternavn, så jeg er ret sikker på, at det er Mikkels far. Og han sidder stadig og læser op klokken 22, hvis han skal nå bunden. Ja, det tror jeg faktisk også, at jeg kommer til. Hvis nu, at jeg lige tager den her og spænder den her af, så må nogle af de andre, de må lave lidt i dag. Så kører vi lige ned og kigger ned ved far Mole her, for så kan vi nemlig lige passe tempoet selv. Sonny, han skriver tillykke. Mikkel, Tom Rasmus har den lille kran før råd til det, han skal. Ja. Tillykke Mikkel, og så helt uden at vaske op. Nu har jeg givet 71 medlemmer. Tak for kaffe. Ikke en krone tilbage. Tillykke Mikkel Fald. Tillykke til Mikkel. Tillykke med det, Mikkel. Tillykke Mikkel 5. Tillykke Mikkel 5. Og fru Mejlby, I er simpelthen også for vilde raceren og Tobias Degaard. Det synes jeg også. Det er mega, mega godt. Elia Danielsen, er der flere giveaway i dag? Det er der. Jan P. Sådan Mikkel. Det har jeg gjort nu. Skriver Sonny, Leif Per. Vi ses, det gør vi. Raceren har skrevet 161 af min rekord. Var del mig også flot, det her, det er eddermame også flot på premiere med kanalmedlemskaber. Og det antal kanalmedlemskaber, der er nu, det læser jeg ikke op, for så bliver jeg smidt ud af Discorden. Flemming Nielsen, han har valgt at give et kanalmedlemskab også, og det fik GamePro 10. Og tillykke til GamePro 10. Far Moli, jeg synes, at fru Mejlby og dig skal danse på alle de gaver, der er, som der er blevet givet ud. Ja, det kunne faktisk være, at vi ikke skulle det. Elka er 122 medlemskaber, og fru Mejlby har ikke vundet. Og hun ser hun ser med og alt muligt. Ja, jeg synes også, det er mega fejl. Vi må lige ind og kigge på det. Det går. Ja, I skal danse. Nej, vi skal da ikke danse. Vi skal først danse den dag, vi slår raceren i kanalmedlemskaber på en stream. Hvad er det for nogle små traktorer, de kører med over Spar Mole? Vi skal lige ned og se, hvad de laver nede på gården. Der er Frederik Solberg. Han laver heller ikke en rygende bil. Så han skal også se at komme lidt i gang derinde, tror jeg. Ellers så hører vi nok om det. Det var mega. Jeg er lige blevet færdig med at øste. Det har jeg gjort, Mikkel. Ja, det går. Det må dele mig give en dans i dag. Jeg må se, om jeg kan slippe den op i sofaen. Så kan vi godt slutte af med lige at tage en hurtig dans for alle de kanalmedlemskaber. Nej, hvor jeg vil være træt af den melodi. Jeg har ikke snart kommet igennem den, men det er helt vildt. DK, de skal danse og synge. Vi skal i hvert fald ikke synge.
Og så er det, ja, de skal danse. Fru Mejlby, det er øv, du ikke fik noget medlemskab. Det synes jeg faktisk også. Ja, det må det Ræseren og DK. Fru Mejlby, I må lige give en dans. Kom så. Ræseren Bjørn Thorsen, det er vist rigeligt, hvis det bare er fruen, der synger. Haha. Nu har jeg hørt dig synge. Iversen, han sender lige nogle emojis. Vi skal lige se, hvor far muligt. Han render bare rundt hernede. Det er, man, de har græs inde med dyrene, og Speedy, han er i gang der, og nu kom Frederik Solberg, det er. Jeg tror, han lagger helt vildt. Så det ikke sådan noget? Jeg tror, det ser sådan noget. Er I ikke snart ved at være træt af den melodi, det her skal have fundet en anden? Det ender jo aldrig. Det er jo simpelthen den sang, der aldrig ender. Hov, nu kører vi også ind i hernede. Vi skal lige ved at se. Når vi skal sidde og læse chatten, bare muligt. Har du noget at lave, i stedet for at rette rundt? Det er klog på, jeg kører galt. Vi skal bare lige ned og se, hvordan det ser ud, når vi er. Prøv at se, far og Moli, de har sat deres kalkfidus der, og så har de nogle får herovre, de regner med, at de skal tjene 1 million på. De prøver simpelthen at give hønsene, græsballer. Det er alligevel, det er okay. Det er lidt ligesom, at når Mikkel han spørger om, hvad bierne de skal have at spise. Hvor nåede vi til den chat der, mand? Det var noget med, at vi skulle danse. Fru Mejlby, det går. Jeg tror, at Mejlby ordner det bagefter. Hvad er det, jeg skal ordne bagefter? Åh, det var det der kanalmedlemskab, så løg. Ræseren, ha, jo ja, du har jo ret igen. Far Moli, hvad bliver du ikke næsten helt rørt over det der? Er det tæt på? Jeg er i hvert fald noget så stolt og glad for den der støtte, der er til den her fantastiske kanal. Og hvis ikke jeg har mistet stemmen, så gør jeg det nok her senere. Nå, vi har fået 122 nye medlemmer plus 1. Jeg siger ikke det, jeg siger ikke det tal. Jeg må ikke. For mig, Ræseren, du vil helt sikkert sætte pris på, at jeg ikke synger. Det kan jeg egentlig godt forstå. Og Ræseren går nemlig. Fru Mejlby, jeg tænkte nu mere på, at herren ikke skulle synge. Haha, det tror jeg ikke, det jeg tror, vi synger lige godt. Tillykke til alle sammen, Bjarne og Thorsen, Mejlby, nu kan jeg det stykke musik udenad. Haha, ja, det bliver også lidt. Om ikke, jeg skal kigge på webcam, det kan jeg ikke. Dit webcam virker ikke hos mig lige nu i hvert fald, jeg kan kun se DK. Jeg siger det ikke. DK, jeg siger det ikke. Stort tillykke til alle vinder. Og DK, nu må vi se, om jeg kan streame i morgen, om der er råd til strømmen. Ej, det bliver bare ved, mand. Jeg bliver nødt til at skal sætte tiden ned, fordi det er, det skal altså, det duer ikke, hvis der kommer så mange igen. Det skal tage en hel måned at komme igennem den. En Stockholm, hvor langt er vi så ved at være nede i rækkerne? Der er nogen, der kan spole baglæns til chatten og se det. Og Ræseren har skåret har til DK og far Moli. Jeg er på M30, hvis du skal se, hvor at jeg er. Næh, du er hjemme på gården, far Moli. Og Ræseren, ingen af os synger. Ej, det er fuldstændig ret i. Der er ikke nogen af os, der skal synge. Fordi at så har vi da sendt, vi spørger til lige, at skal have gemt det her engang, for ikke det går helt galt. Fent, han skriver, I skal danse, Tobias. DK, han skriver, har Ræseren, ja, den var god, og Tobias DK, du må lave noget fusk med det strøm over til naboen. Det kan godt være, at han skal trække en forlængerledning over for naboen af ude på deres udendørs stikkontakt.
Og Diego, han griner lige til Thorsen. Mikkel Fendt, det taler vi ikke om. Mikkel Fendt, bier skal have blomster. Kom så og sig det tal. Jamen, det er 122 plus 1. Diego. Og raceren, han skriver det. Og jeg siger det ikke. Du mangler mine 20 og Flemmings 1. Ej, det var mange, mand. Jo, den skal bare have lov at køre. Haha, fra Mejlby. Jeg synes, I skal danse til musikken nu. Tobias Dækå, han tør godt at skrive det. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør at sige det. Men tallet er 123 nye kanalmedlemmer i eller på her 1246's kanal. Kan man ikke samle den her op? Nej, det kan man ikke. Jo, det kan man godt. Sådan der. Prøv at se her. Tobias, jeg har fat i Tobias her. Juhu, se. De har næsten samme tøj på, de to her. Sådan der. Kan vi ikke stille den her? Sådan der. Vi sætter den der. Nå, mens det her det er gået fuldstændig af sporet i dag, det beklager jeg. Det var slet ikke meningen. Jeg havde på ingen måde forventet, at det her det skulle stikke af på den her måde. Fru Mejlby, jeg synes, I skal danse til musikken nu. Ellers har jeg noget musik, jeg kan sætte på her. Fru Mejlby kan bare ikke høre det. Det er hans nye hemmelige ven, ham. 1, 2, 3, der. Nej, det er ikke min nye hemmelige ven. Nej. Det er ikke muligt. Så jeg trykker på den der igen, og den der, og på den der. Sådan der. Nå, hele 123 nye medlemskaber, og nu sidder jeg her og bladrer baglands i den her chat her, fordi det er jo stukket helt af. Jeg kan faktisk ikke engang læse dem alle sammen her. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor jeg finder dem henne nu. Det eneste, jeg kan sige, det er jo selvfølgelig tusind tak til alle dem, der har valgt, og kommer det nu også. Til alle dem, der har valgt at give kanalmedlemskaber på den her giveaway livestream, som måske ikke blev helt, som jeg havde regnet med. Jeg havde måske godt regnet med, at der blev skrevet meget i chat, men jeg havde ikke lige regnet med, at der skulle uddeles 123 kanalmedlemmer herinde. Jeg er dybt beæret, og jeg kan kun sige tusind tak, og tusind gange tillykke til alle de der mange heldige vinder lige på nær fra Mejlby. Men det kan være, at det kommer en dag. Fru Mejlby er dukket op her ved siden af. Det kan være, hun lige skal tænde noget lys her bagved. Jeg tror ikke, man kan se så meget her. Det er kun fordel. Jeg skal lige over og gøre noget herover på den her. Og så skal man lige trykke der, og så kan man lige gøre sådan her. Bumti, så blev der lige et stort billede her, fordi så kan alle nemlig se, hvad det er, der foregår. DK, han danser også allerede. Det er fedt. Sådan der. Og Alexander Styrmand har lige abonneret til kanalen også. Den kan vi lige tage med nu, når vi er i gang med. Det er mega godt. Det virker også. Sådan der. Jeg aner slet ikke, hvor mange abonnenter der er, og jeg aner slet ikke, hvor mange... Jo, jeg ved, der er 123 nye kanalmedlemmer. Det her det er jo gået langt over forventningen. Vi er på 527 abonnenter, tror jeg, cirka. Et eller andet. Er der nogen, der kan bekræfte det? Hvor er vi nået til i chatten? Den er også dukket af. Det har vi set. Og Flemming, han skriver, og du fortjener dem hver og en tillykke til dine nye medlemmer. Tusind tak, Flemming. Nej, man stopper aldrig en stream, før den er færdig med at spille alle kanalmedlemmer ud. Det er den heldigvis blevet nu. Og DK, det er også en vældig herlig melodi. Man bliver da slet ikke træt af den. Og Michael Bak, super mange tak for en dejlig og hyggelig stream, og have en dejlig aften alle sammen. Men husk lige, der er faktisk lige en giveaway endnu, og så blev lige hængende. Fordi mig og fra Mejlby, vi skal også lige have danset, og jeg er faktisk lige ved at nå det mål, jeg havde sat mig, og det var 50 samtidig seere. Den har lige været op og runde 48. Så
Så det er sådan set mega, mega fedt. Michael Bach var der. Jeg siger bare, 71 gange 49 er lige med 3195. Puh, ja, det var mange kroner. Au, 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 DK. Det var mange, mange, mange penge. Iversen, Asger og Skål. Har fra Mejlby. Ja. Så har raceren den unden lyn mig lige smidt fem mere. Det er bare fordi, han gerne vil høre multiplikken. Ja. Vi rammer 128, og vi rammer også en chat, der er stukket helt af igen. Det går, han griner lige til fru Mejlby. Ja, det er jo derfor, man skal læse dem op, når de kommer, ikke? Jo, det lærte jeg jo så til en anden gang. Det er næsten 14 dages lærlingeløn. Det er sindssygt, det der, DK. Det er fuldstændig sindssygt. Fru Mejlby, vi skal lige have fået den her. Ja. Nå, så skal vi blive kamera her. Så gør vi lige sådan her med skærmen. Det var ikke nok. Nu falder kameraet ned lige om lidt. Sådan her. Må jeg have lov til at med dans med fru Mejlby og sige tusind tak til DK, han har fældet sig ret af, han har fået sit panda til. Nå, det var godt, så er han glad. Tusind tak alle sammen for alle de der mange kanalmedlemskaber, og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved. Og Bjarne og Asger og Ræser, der er lidt undskyldt. Her har pudset brillerne i lærmesteg. Er der en, der tør smide fem mere op? Ja, det var der så. Og Michael Jørgensen har smukket aften. Mejlby og Ræseren, han har lige fyret fem kanalmedlemskaber af. Det blev Mette, Åkær Møller, Most Goon. Shit, et navn, mand. Mads Jensen, Predus, Marius, verdens bedste ponytrav. Det er fedt navn. Ræseren, haha. Og nu kan jeg så se, at den er gået helt amok, fordi de ved, der er en giveaway til. Vi tager lige en hurtig dans her. Fru Mejlby, så bliver der danset, fordi at, der er givet 128 kanalmedlemskaber. Det er den vildeste. Det er det vildeste, jeg har oplevet meget, meget længe. Og tusind tak alle sammen. Og vi skal lige have det sidste med herovre. Og tak for hjælpen, fru Mejlby. Ej, jeg troede lige, jeg var gået, mand. Det er jeg ikke. Jeg skal lige have ved på den skærm her igen. Sådan der. Åh, det er sådan en lille baglæg. Sådan der. Nå, det blev til store skærm her til sidst i dag. Og vi skal lige baglæg til det her. Fordi nu kan jeg se, far Mole, han har skrevet som om, at han skulle skrive en dansk stil. Ej, hvad skete der nu? Nå, Ræseren skulle have, jeg skal vinde det skal være alt muligt. Elsker den sang der, det kan jeg regne ud. Det går Ræseren, jeg skal vinde. Jeg skal vinde, skriver far Moli. Sonny, han skriver alt muligt. Far Moli skriver, jeg skal vinde, og en hel masse. Og Elias Elkjær, tusind tak for en mega hyggelig og god stream. Jeg ved ikke, hvor mega god den var, men det var i hvert fald en stream. Og Frede Damkjær, jeg skal vinde. Og der bliver lige skrevet nogle tegn. Ræseren, du er for vild. Og der bliver lige skrevet en hel masse tegn. Ikke spam, skriver DK. Og vi ses, Elias Elkjær, jeg skal vinde. Frederik Solberg, Bjarne Thorsen, så er det nu, jeg skal vinde. Elsker den sang, der. Kom nu, haha, og der bliver skrevet, og farmor Oli har også givet et medlemskab. Det er mega, mega vildt. Så vi nåede, det ved jeg ikke, helt vildt mange. Anders fik et medlemskab, Shadowcat, Rasmus Gedspil, Noah Lund og Lars Edvard Hansen og DK Fattig Bornholmer. .dk. Hey, hvad er der i giveaway? Der er det, som der har været alle de andre gange. 200 kroner eller 25 euro til Steam. Fattig Bornholmer. Hey, den har vi taget. Og far Moli. Han har givet et medlemskab til Finn Holger. Og Tobias DK. Ræseren. Elias Elkjær. Hvad sker der for fru Mejlby ikke vinder? Jeg ved det ikke. Så er det slut nu, skriver Ræseren. Jeg siger bare, godt mine Streamlabs hopper hurtigt igennem mine medlemmer. Ja, det tror jeg nok også min, den skal fra mor.dk.
Ja, det skrev du også før, Rateren. Og haha, jamen det er slut nu. Tak for en livestream. Bare ikke lige 50 mere race. Det håber jeg ikke. Ja, jeg er fattig, skriver det ikke. Måske vi ses i morgen, hvis der er strøm. Og Michael Jørgensen, jeg skal vinde. Frederik Amkær, han vil også vinde, og alle vil gerne vinde en giveaway. Og Emil Carlsen, han skriver hej, kan jeg lige se imellem. Og DG, han vil også vinde. Og Flemming, tusind tak for en fin livestream. Flemming, tusind tak for kanalmedlemskaber og donation i chatten. Og tillykke med din præmie også. Det her, det er jo det er gået helt amok i dag. Nå, så er det altså lige om et klik væk, at vi rammer den her sidste giveaway på 200. Og skal vi se, hvem den heldige er. Fordi at den heldige, det blev Emil Carlsen. Emil Carlsen, som jeg har sagt til alle de andre, enten så sender du en krone på boksnummeret, og så sender jeg 201 tilbage til dig. Eller også så kontakter du mig inde på Discorden, og så finder vi ud af det derinde. Det er de to muligheder, der er. Og kontakter du mig ikke nogen af stederne inden i morgen aften, så er der ingen præmie. Robert Vej, han vil også godt vinde. Og Michael Jørgensen, nej det gør jeg. Bjarno, DK, du bliver jo nok nødt til at snakke lidt med mester om noget overarbejde. Ja, Bjarno, det tror jeg. Også han må. Og Michael Bak, fed live racer. Du er en sød, rar mand. Han er en mega guttermand, raceren. Mia C. skal tak for i aften. Fru Mejlby, kan I se nu? Han ikke er skoldet. Emil Carlsen har vundet. Hvor mange medlemmer i dag? 134 nye medlemmer. Det er helt vildt. Tillykke til Emil Carlsen, skriver fru Mejlby. Ej, så vandt jeg ikke en krone i dag. Nej, men du til gengæld brugt mere end to. Jan Hansen, tak for i aften, Mejlby. Elias skriver skål. Tillykke til Emil, skriver Mikkel. Og jeg siger skål. Fru Mejlby, jeg tror, han er lidt generet. Nå, tror du det? Flemming, han skriver lige tillykke til Emil. Bjarno, det er det sidste, han er. Vi ses, skriver Mikkel. Elkær, tillykke Emil. Robert Veje, glad for, at jeg nåede med på den her stream. God afslutning. Ja, det var mega, mega god. Det er rigtig godt gået. Husk lige at smide like, inden I stikker af. Raceren, så kan I alle sammen godt gå ind og se entreprenørens nye afsnit. Ja, hop lige ind og se racerens sidste nye afsnit. Det skal jeg i hvert fald. Og jeg tror, jeg trænger til at skal se noget andet end at læse i en chat. For dævlen da. Tillykke til Emil, skriver Michael, Tobias Degaard. Ja, jeg har brugt mere end 2 kroner i dag, mester. Ja, det skal jeg komme i tanke om. Elias Elkær, tusind tak for en mega hyggelig og god stream. alle sammen, jeg skal nok få, jeg skal lige have skrevet ham der, Emil, der, og sådan der, så er han der, og sidste spørgsmål, hvad er det, raceren? Er der giveaway i ETS på fredag, Michael? Det er der ikke. Vi er færdige med giveaway i den her omgang. Det kan være, at der kommer en igen ved 750. Jeg ved det ikke, men det må tiden vise. Det må tiden vise. Lige nu der er der jo ikke ret langt til 750 kanal eller abonnenter. Så det kan være, at vi laver en der igen. Og ellers så glæder jeg mig til at nå 1000. Og jeg er spændt på at se, hvornår det sker. Det er gået ufatteligt stærkt det sidste lange stykke tid. Og Tobias DK, du er delmer en guttermand. Skål, og tusind tak for hjælpen herinde. Ræseren, han skriver forhåbentlig ikke der. Og Peter Christian, og til mig, hvor mange medlemmer i dag? 134 nye kanalmedlemmer. Og de 71, tror jeg, er givet af Tobias DK, hvis ikke jeg tog helt fejl. Tina Larsen, tusind tak for en god stream. Tusind tak for hyggelig stream, skriver Bjarno. Og raceren, han skriver, ja, du sagde sidste video. Sidste nye video. Haha, det er godt med dig, race.
Tak for i aften, gutter. I er delt med forvildelskriver fra Mejlby. Tak for i dag, alle sammen. Og Elkær takker i lige måde, fru Mejlby. Fru Mejlby, ja, i lige måde. Undskyld, at vi ikke kunne give dig medlem. Ja, vi må se, om ikke vi kan få gjort noget ved. Michael Hansen, lige over til Ræseren. Vi ses, Ræseren, skriver Peter Christian. Ræseren har lagt sidste nye afsnit af Entreprenøren. Tog flugten. Whatever. Same. Ud. Gå ud og kig den. På tirsdag aften. Tidspunkt. Pas. Kommer driftlederen med et afsnit for kanalmedlemmer. Og de andre, de må vente ind til onsdag eftermiddag. Jeg skal sige tusind tak for alle donationerne på MobilePay og på Superchatten og ikke mindst de 134 kanalmedlemskaber. Der er helt klart plads til forbedring, men jeg kan ikke lave det om. Vi ses på fredag til noget ETS. Tusind tak for i dag alle sammen. I har været alt for vilde. Jeg er rørt helt ind i hjertet over jeres støtte til kanalen. Vi ses.